Velkommen til endnu et afsnit af rejsen. Jeg kan allerede mærke at den her energi i dag, den er speciel. Det er øh, en af Vium's egne største legender. <laughs> Æ, det er en mand, der har lavet over 50.000 enheder af sit produkt i over 40 forskellige lande. har et kontor i Danmark med jeg tror, over 75 medarbejdere. Der er også medarbejdere i udlandet. Hvad jeg tænker hvad? hvad er det? Har vi fået præsidenten ind her, eller hvad, eller hvad sker der? Men øh, velkommen til Jesper. Tak. Samarbejder jeg med. Thomsen, ejer og stifter af, en ejer af Soundbox. Og hvis man ikke ved, hvad Soundbox er, øh, især efter corona, med alt det mediedækning og sure gamle mennesker og sådan noget, så, så er man led under en sten, tror jeg. Øh, velkommen til. Tak. Vi snakkede lidt om, at øh, hvad hedder det? normalt er det altid meget der er den flotteste i podcasten, ikke når det kommer til mænd, men i dag har du overgået mig, så altså, vi snakker lidt det om, 11. der, der er den der hot, uh, hot sommer. Nu ja. skal vi lave hot boy sommer, ikke? er det er sådan hot boy fall? ja, en hot, boy winter. hot boy winter. Hot boy winter, ikke? Var, ikke? <laughs> og så, øh, så sidder vi jo øh, på jeres kontor, her vi. på Nørrebro, midt i hjertet og kulturen. Jamen præcis, lige ved friheden, et sandbox af ja. sandbox hotspotsene, ja. når over corona og sommeren. Præcis. Esrum Gade, ikke? Jo, præcis. Fitness World lige herovre. De, Får du lidt? En gang imellem. Ja, gang imellem. jeg lige starter. Sådan. Det skal være <laughs> øh, til hot boy winter, skal du... Øh, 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 det skal, <laughs> man kan godt uden, tror jeg. Kan man ikke? Nej, det kan man faktisk ikke. Det var, okay, fint nok, vi skal begynde at træne. Fint nok, jeg har også begyndt at træne. Men det er mere sådan noget relateret til paddle. Ja, klart. Så, er det er ja, så, så du så... kom på landsholdet? Nej, nej, det var ikke landsholdet. Nej, jeg skulle spille Europacup for Ballerup. Der var okay. rigtig mange afbud, ligesom i Danmark 92, ikke? <laughs> så jeg kom, kom med på wildcard, ikke? <laughs> Klart. Stadig et achievement. Præcis. Men, øh, men jeg så tænker sådan lidt over mange gange, når jeg interviewer folk. For det meste af en eller anden vild årsag, så har jeg altid en relation eller mødt folk, før jeg interviewer dem. Og det har jeg også med dig. Jeg kan bare ikke huske, om jeg har mødt dig før den her episode, og jeg vil fortælle dig om. Vi øh, har afslutning med vores futsalhold. Yes. Jeg er et øh, futsalhold, som... Øh, Faktisk lige har vundet over Danmarksmesteren her i weekenden. Så stærkt. Tillykke med det. Tak. Helt hjerteligt. Vi holder så noget afslutning, og det er corona, vi ved ikke, hvad vi skal. Og mange af vores drenge, de mener selv, at de ikke kan komme ind på diskotekerne, og sådan noget, hvilket er topsørgeligt, men det tror jeg godt, de kan. Jeg tror bare, de har prøvet nogle forkerte steder og sådan noget. Men vi tænker sådan lidt, at vi, skal, vi skal have en fest. Så vi tager ned i Kødbyen. Ja, jeg kan godt huske det her låner en soundbox, og så, øh, så spiller jeg bare musik. Og så tænker jeg, jeg har holdt rigtig meget distortion og roskilde scener, jeg har holdt nogle ja. helt syge ting. Så jeg tænker sådan lidt strategisk, hvordan kan vi placere den et sted, som hvor gør forstyrker. sådan, at det ikke forstyrrer, ja. men stadig at lyden rammer bredt, og det er et sted, hvor der er mange, der passerer. Så øh, vi vidste jo at kl. 12, der ville kødbyen ligesom lukke. Yes. Så jeg stiller den et sted, der er rigtig højt, sådan så at lyden ikke blokerer ind i menneskerne. Lydbølgerne ikke rammer mennesker, sådan så at de stopper dem. Så jeg stiller den rigtig højt, begynder at skrue lidt op, ikke for meget. Stille og roligt Respektfuldt. Ja, ja, bare sådan lidt, uh, lidt warm-up. Ja, ja. Begynder der at komme mennesker, og så lige pludselig var så er der 10. Og det er vores futsalhold, ikke? Ja. Vi har ikke? Vi har slet ikke gennemtænkt det her. Så kommer der 20, kommer der 30, kommer 50. Det er kanon. 100, 150, tror jeg. Altså. <laughs> Festen er bare i gang. Du, politiet kommer, ikke? Jeg tænker, åh, oh, det er for sygt, det her. Festen er i gang. Bare, bare, bare. Og lige pludselig kommer der en gående. Du havde faktisk også noget vidt på den dag. Kommer der bare en gående. Bare, bare, bare. Det var ham, der ser helt flyvende uden. ud, ikke? Kommer du over, så tror jeg, er hey, bro, man fuck, hvor er det fedt, og sådan noget, du ved, ja. ja, det er fedt, det du laver, og sådan noget. jeg kender dig godt, og bare, ja. lad os have en samtale, inden. jeg tænker sådan lidt, du ved, ja, yeah, fedt nok, du ikke? jeg ved slet ikke, hvem det er, og sådan noget, du sådan lidt, yes, og sådan noget, det er fedt, du, nice, og sådan ja, men, øh, det er mig, der laver soundbox, og sådan noget. så var jeg sådan, what? <laughs> men lige, du ved, ja, ja, hvor har du den fra? Jeg sagde, nå, men du ved, jeg har lånt den af en ven, så var jeg sådan lidt, Bro, det er det mest geniale produkt, du har, ikke? Det er jo sygt, ikke? Og så var jeg bare sådan så snakkede vi lidt lidt sammen der, udvekslede vi telefonnumre. og Jamen så, jeg kan øh... huske, at jeg var fucking glad, nemlig fordi, at ja. jeg, jeg lagde mærke til, at du havde tænkt over, hvor du havde stillet dig. Det var lige midt i sådan hele den her ja. støjdebat. Ja. Og så ser jeg bare sådan øh, dig, ja. der formår at holde en kæmpe stor fest, ja. et sted, hvor det ikke forstyrrer. Ja. Og jeg går op til, at jeg kan, så i virkeligheden, da jeg går derhen, så ser jeg ikke, at det er dig. Jeg går bare derhen, fordi vi ligesom giver mm. for det, at, ja, ja. holde fest der og ligesom have styr på det. Så ser jeg det dig, og så er jeg sådan, hvor fanden, mand? <laughs> <laughs> og hvor sjovt, det var sjovt, fordi vi har jo mange fælles venner og sådan ja, ja. noget. Øhm, og så, øh, altså, så kan jeg bare huske, der udskiller, veksler vi numre, og, og, du ved, og jeg begynder at følge lidt mere med i din profil. jeg øh, er altid følge med i Soundbox, og også kende folk, der har arbejdet der. Ja, ja blevet kontaktet af mange gange omkring at 100%. lave ting. Det kan være alt fra video til alt muligt. Skal vi stadig ja. lige have gjort noget ved? Det skal vi. Øh, velkommen til, og tak for at invitere mig herop. og Tak for, at tage dig din Kom. tid. Du er jo super travlt, øh, men du virker meget afslappet. Hvordan går det egentlig for tiden? Har du lært det der med at okay videregive give ansvar og, du ved, og, og alt det der? Altså, og jeg, jeg, ikke have alt for mange hatte på og sådan noget. Og hvordan har du det lige nu? Altså, jeg synes mange spørgsmål. Komplet spørgsmål, spørgsmål et. stort spørgsmål, ikke? Men det er derfor, jeg stiller det jo, fordi <laughs> <Ja>. <laughs> vi, skal jo starte, vi skal jo lige varme stemmen op hos dig. Kan jo. det være, vi må ind i det, de der 10 minutter svar nu her? Det kommer. Øhm. Så er en godt, der kan du strække også ud. <laughs> ja. strække også ud. Så, øhm. Så, øh. Jamen, lad os starte. Skal vi starte med sådan ansvaret, eller hvor skal vi starte? Starte, starte? som du føler for. Okay. Hvordan du har det? Hvordan jeg har det? Jeg har det godt. Jeg har, øh, har travlt, og har haft øh, lidt for travlt i et par måneder, synes jeg. Mm. Øhm, på sådan den, den, den fornemmelse der, hvor det er sådan, at øh, der ikke helt er, er, er nok timer i døgnet. Øhm, og det, det er jeg sikker på, at du også kender til. Øhm, og det er jo heldigvis sådan, at er hovedsageligt af, af, af lykkelige omstændigheder, at jeg har, har, har travlt. Øhm, jeg er sådan en mennesker, der godt kan lide at, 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 at lave rigtig, rigtig meget, øh, og, og kan godt lide i at bruge meget af min tid på sådan at arbejde, og hvad man ligesom kan put under den her vane der i sandbox, eller i, i, i Sager, den her demokratisk bevægelse, jeg har lavet, eller <coughs> arbejde, eller hjælpe andre startups, eller sådan nogle ting. Øhm, og det kan jeg godt meget hurtigt fylde min, min, min dag, og min, min kalender, og min uger og mine måneder op med. Og mm. øh, så, for et par måneder siden, så øh, var jeg så heldig at, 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 at møde en pige, som jeg totalt tabte mit hjerte til, og, og Heldigvis kunne hun også godt lide mig. Og så blev vi, øh, blev vi kærester. Mm. Og det er jo skønt. Mm. Og det er klart, øh, men det er klart, at den slags øh, tager også tid. Øh, ja. det, det, men det den kræver giver også noget, tid. Det giver sindssygt meget energi. Ja. og, og sådan noget. Det er det, jeg mener med, at det giver tid. Præcis, præcis, præcis. Ja. præcis. Så, og det er jo klart, når, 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 når sådan noget sker, så rykker det også lidt ved ens, øh, prioriteringer øh, og prioriteter nogle gange. Mm. Og det kræver altid lige lidt, øh, lidt tid at, at tilpasse til, synes jeg. Fordi at... Øh, Lige pludselig var min kalender booket totalt øh, tre måneder ud i fremtiden, øh, og så havde jeg lige pludselig fået, øh, fået det her menneske ind i mit liv, som også var sindssygt vigtigt øh, for mig, og som er sindssygt vigtigt for mig. Mm -hmm. Og vil jo gerne prioritere det, men samtidig ikke være et røvhul over for de andre commitments, jeg har lavet. Um, er det en svær balance? Altså, det er en fucking svær balance. Ja, det er fordi, du er ambitiøs, jo. Jo, sikkert derfor. Øh, men jeg synes, det, jeg synes, det er mega udfordrende, altså... Og det har bare gjort, at, at, at der har været nogle, nogle, nogle måneder i træk nu, hvor jeg synes, at, at buen har været, har været spændt mm. lidt hårdt. Kun med gode ting, mm. sådan set. Fordi at alt det, jeg laver, elsker jeg. Og det har mig det fedt. Men, men, men hvor der lige er, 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 er lidt for få timer i, i døgnet, og derfor lidt for lidt søvn. Så jeg vil sige sådan, til, til spørgsmålet om, hvordan jeg, jeg har det, hvis jeg skal svare på det i sådan en i sådan sætning, mm. så øh, er jeg øh, træt men lykkelig. Det tror jeg den er de bedste ord, jeg kan, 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 kan sætte på det. Hvad kan uh, man gøre for ikke at være træt? Og man kan jo få noget søvn. Uh, ja, men den hjælper ikke altid. Ja, den ej. hjælper rigtig meget. Ja, men. Ej, men det er rigtigt. Det er jo sådan nogle ting, som at, at, at sørge for ikke at, ikke at sige ja til at være med i ting, hvis ikke man kan være 100% til stede i dem. Ja. Og ikke at lave for mange løfter til, til folk omkring en, som man vil komme, kan komme til at fortryde, og derfor ender man med at være et røvhul. Jeg har en, en en tatovering på min hånd mm. her, øhm, som er sådan, den, når man bare ser den, så giver den ikke særlig meget mening, for den er skrevet i sådan øh, i sådan noget matematisk sprog der hedder kvantorer, okay. Det er en matematik i virkeligheden. Okay. Øhm, men sådan hvis man oversætter den til sprog, så står det sådan at at være noget for alle er at være ikke at være noget for nogen. Øhm, ja. og det, det er sådan en påmindelse til mig selv, fordi jeg er sådan et, et menneske, der godt kan der har svært ved at sige nej. Mm. Og godt vil, vil, vil være noget for alle men, men, men så kan jeg nogle gange komme ud i situationer Hvor jeg har strukket mig selv for tynd Og ender med at jeg ikke rigtig er, at, at være noget for nogen Og det er ikke en version af mig selv Som jeg synes er særlig fed mm. Hverken over for mig selv eller især over for de mennesker omkring mig mm. um, Så den den, sådan, den den balance Skal jeg hele tiden prøve lige at ramme ikke? Ja, den der quote den er rigtig dyb det, Jeg synes virkelig den passer også Sygt godt på mit liv Det kan jeg forestille mig, der er også ja. travlt Ja, og det er sådan, det er svært, fordi når man begynder, nu var der en ven, der skrev på et tidspunkt til mig, sådan at, du må bare ses. Ja. Så jeg sagde, okay, vi ses om tre uger. Han var decideret ved at sige til mig, at vi ikke skulle være venner mere. Det fordi tænker, han ja. forstod det ikke, min side af det jo. Ja. Han forstår ikke, jeg har siddet med stress og angst, jeg har siddet ja. med dit og dat og alle de her ting. Så du ved, at jeg siger til ham om tre uger, så gør jeg det faktisk for at give ham en rigtig god dag, ja. i stedet for at sige ja, for at give ham en eller anden to timer, hvor jeg er helt, du ved, rundt på gulvet, ja, slet ikke til stede, og det, det er jo ikke fair for ham, jo. Nej. Så, men så skal han også forstå den anden vej rundt om, at jeg gør det for det bedre, Altså, jeg gør det ikke for, at jeg ikke prioriterer ham. Nej, præcis. Jeg gør det nemme, nej, netop faktisk for, fordi jeg prioriterer ham. Ja. Øh, og det er bare... Det er jo det også været, noget, der er der. svært. At, at folk, der ikke lever den slags liv, de... de altså, når de har fri klokken 5, eller fire, eller hvad de har, så har de fri. Jamen, så tror jeg også bare, at det handler om, jeg tror, at det jeg er dårligt dårlig til, i hvert fald hvis jeg tager det fra min eget mm -hmm. perspektiv, er sådan, at jeg er dårlig, at jeg igen kan komme til at sige ja til for mange ting, ja. og ikke lige... Det er som om, sådan, uh, fremtids Jesper har altid mere overskud ja, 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 ja. end en nyheds Jesper, ja, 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 ja. som at siger altid bare, ja, ja, om tre uger, om tre uger. Nu ja, ja. siger der bare syv ting om tre uger. Ja. Så, sådan, så jeg har også lige måtte aflyse uh, et arrangement, jeg skulle til på lørdag, og et arrangement, jeg skulle til på lørdag om, om tre uger, om begge til hos øh, mennesker, som jeg, jeg, jeg virkelig holder af, og rigtig gerne vil, mm. vil se så og, mm. og, og, og være sammen med, men hvor jeg bare måtte være ærlig og sige, jeg at har, jeg har spændt min bule lidt hårdt, yeah. og hvis jeg lige skal øh, holde benene nogenlunde mm. øh, på jorden, så må jeg lige, øh, må men jeg lige trække Men sidst finder stille. man også sur, når man begynder at skærpe ind, og skære ind til benet og gøre alle de her ting, så finder man også sur, sådan, hvem hvem der egentlig rigtig vil en. Ja, yeah. ja. Præcis. fordi de skal nok acceptere det. Jamen præcis, altså for eksempel, jeg måtte aflyse en aftale med min fætter her om om mm. tre uger, som jeg er, er er virkelig tæt på og og og, og virkelig er, er glad for mit forhold til, og han skrev jo også bare at at, at, at det var sgu helt okay. Ja, ja. Gør og Så ting. ses vi til jul, altså. Ja, præcis. Og det er jo det er jo det er jo kærlighed og, og empati ikke? Så træt og lykkelig. Ja, det Ura. tror jeg er er er, det er... er sætningen. Um, jeg vil ja. gerne finde den der ko. Jeg er for at vide at Jeg har narkolepsi Nogle gange Og <laughs> altså, <laughs> sådan noget sådan sidder for at falde i ja, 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 ja men bare sådan at, Jeg kan jo falde i søvn øh, Hvis der er krig Så sover jeg her <laughs> Og i biografen, og øh, altså hvis jeg, hvis jeg siger, at nu sover jeg, så sover jeg ja. altså, sådan der, for det meste. Ikke? Den har jeg også lært mig selv, det, det er meget praktisk, især på sådan et fly, ja. har jeg på en eller anden måde fået ligesom ja, lært mig den der, bare sådan sætte mig ind. Slug. Men du skal aldrig have den der til nakken. Nej, nej, den er jeg... Mener du det her? Ja, jeg ja, ved du ikke. ikke altså, du du bliver nødt til at købe den der til nakken. Nej, nej, den er god for mig, jeg har ligesom fundet ud af, jeg skal ikke sidde på en måde jeg skal bare sidde sådan helt tæt op i sædet, og så bare spænde mit ja. flybald rigtig tæt, ja. og så kan jeg ligesom bare sidde og sådan her. <laughs> Så du skal have den der til nakken, bror, man. Jeg, jeg, skal lige lære dig nogle tricks, om hvordan man flyver lidt bedre. Den der til nakken, jeg siger til dig, har den er ekstra. Har du godt sådan noise cancelling? Nej, altså, nej. Det skal du have. Men har du hørt den nye? Hvad er den nye? Solbriller solbriller det, det jeg... og den der til nakken jeg, jeg, kører solbriller ja, ja, ja. Solbriller og den der til nakken Jeg siger til dig Du kan flyve til Thailand ikke? Uden sovepiller Uden noget du flyver Og jeg ved bare Man lige når det største røvhul der når, ja, ja. man sådan kommer, når andre folk Også bort og, flyder Man sidder ja. bare der på sin drække Og så fik jeg gjort det her Den anden dag Da ja. jeg skulle flyve fra Berlin Hvor jeg bare satte mig ind ja. <laughs> Og så sidder jeg bare med solbriller Og jeg ja, tænker bare Enten tror du du spiller smiler, Eller pisse Tømmer <laughs> yeah. Hvad hedder det Nå men prøv at, vi skal, vi skal, <laughs> ja. Det er en god energi prøv, prøv. I dag. Vi skal god. tilbage til Vi skal tilbage til Vium. Yes. Der er du fra. Der er jeg fra. VIOM, det eneste jeg forbinder VIOM med, det er bare, at jeg har spillet mod dem mange gange i fodbold. Altså. Yes. Jeg bliver altid sur på dem. Man. VSB? Ja, men der er nogle forskellige VIOM-klubber, ikke? Jo, jo. Men der er VSB, så er der B82. Ja. Um, som, der er nogle øh, forskellige. Nu har du spillet nogle af dem? Nej, jeg har, jeg har sgu aldrig spillet særlig meget fodbold. Hvad har du men, spillet øh, i sport, så? Jeg har primært øh, spillet kajakpolo, hvis det siger dig noget. Kajakpolo, og oh, det er det der ude ved Skås Ja Ja, præcis. Det har jeg spillet meget. Spiller på kan vi ikke lige spille det en dag? Meget gerne, Meget gerne. Det Fordi vi det, det er være. noget jeg faktisk har overvejet Det er fucking sjovt vi er, Mine forældre er fra Montenegro jo, ikke? Ja. Og vi, Montenegro og Serbien er jo sygt gode til vandpolo Ja de er fucking ordrede til vandpolo ja. Altså virkelig gode Nogle af verdens bedste Det synes øh, jeg er en idé. Det skal Og så øh, hvad hedder det ja. Vi kan tage de fuldstændig hold ud og spille uh, gærkpolo Det er teambuilding Har du ikke haft folk? Jo det har vi jo Det er fucking nok, det er en Det er fucking sjovt men, Men øh, B B2 80, øh, jeg har et tæt forhold til B 82 fordi øh, min far, min lillebror sidder i bestyrelsen derude. Ah, okay. Og min lillebror har spillet der hele sin øh, ja. barndom og været øh, træner der, og han er faktisk så glad for klubben, at han har logoet tatoveret oh, okay, okay, på okay, okay. låret. Så det er øh, det er hjerte, hjerte B 84. Okay. Ja, ja, præcis. Så der har du også lidt relation til. Ja. Kan du også se nogle fodbold nogle gange? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Men jeg... jagtpool og hvad med andre sport? det har jo klart været det, at jeg har spillet mest og været, været bedst Så du ved, så har man hvor, spillet lidt random. Hvor udbredt er det? det er ikke sådan kæmpe stort. Hvad har vi måske? Sådan noget fem ligaer i Danmark eller et eller andet? Ligaer? Ja, altså, så, du ved, ja, præcis, Tom. så, præcis, ikke? Og så, så hen, ikke? Og, så, og Victor, hvordan er og nu, scoren og sådan noget? Og sådan noget? Hvordan fungerer scoren? Jamen, det er, altså, man spiller jo fem mod fem. Ja. Så kan der også være nogle udskifter. Ja. Kampen er to gange ti minutter. Mm -hmm. Typisk kan en kamp... End, Effektiv spilletid. Øh, uh, ja, yeah, effektivt. Ja. Uh, nej, undskyld. Uh, der er sådan en runner, ja, præcis, runner okay. Så er der shot clock ligesom i basketball. Okay, okay. Åh, um, og sygt. <laughs> ja, præcis. Øhm, um, og typisk ender kampe, altså sådan, hvis der bliver scoret meget i en kamp, så kan det ende sådan 5-4 eller et eller andet. Det kan Nå, også godt så ende 2-0. så meget. Nej, nej, præcis. Det og er det er korte kampe jo. Ja, to gange 10 minutter. Så det er hårdt for korte. Det er sindssygt. Og ja, ja. Altså, man spiller sådan noget 3-5 kampe på en dag, og så er man, ja, okay. så er man helt ødelagt. Okay, okay. Altså, det, det skal jeg prøve. Det er virkelig sjovt. Okay, men det, altså, det giver god mening. Okay, virum, du ved ikke, virumgym, ikke? Og så, ja. og du ved, og flot fyr, og du ved, og så, ikke? Du ved, ja, ja, ja. Det, er så... ikke, fordi jeg skal putte dig i en boks eller et eller andet, men du vi er alle sammen et eller andet sted i en eller anden lille boks. Nå oh, jo, 100 Og der er ikke noget negativt ved det. Øhm, hvad, hvad, hvordan vokser du op? Altså, sådan, hvordan, hvordan ser du din, uh, din ungdom? Vi skal ikke at tage den helt tilbage til barndom. Det, den er for, den er, nej, nej. vi tager ungdommen. Jeg tror, Adam at, ja. for eksempel for Blonde, det var meget ja. fester og to billeder, og så lige pludselig fandt jeg nu af, okay, du ved, kunne man ja. godt tage den skridt ud længere, ikke? Ja, men øh, jeg tror, at min ungdom øh, startede ud øh, med sådan en meget øh, nørdet fase. Jeg var sådan en af de der gutter, der... Øh, jeg var meget af den årgang, hvor der var en, nogle drenge øh, der blandt mig, som spillede sindssygt meget World of Warcraft. Øh, så altså, jeg var virkelig sådan en gamer, ja. da jeg var sådan noget 11-14, altså sådan noget okay. 4-5 timer om dagen. Alt, alt for meget. Hmm. Øhm, og så, men det stoppede i, i, i 8. klasse, da man begyndte at, at feste. Øh, og, og, og det ligesom blev en... Festede man virkelig i 8.? N? Det gjorde man sgu da. Hvor gammel er man der? Der er man 14. Ja, okay, det er... Det er ja, der begynder det man, ikke? Ja, ja begynder det Ja. Der, der finder man ud af... I Danmark gør man det bare. <laughs> ja. Det er der, man ligesom er høj nok til. Man har også, kan nok. også prøvet alle mulige andre ting, som men det er for sindssygt. Ej, du dum, det skal min børn bare slet ikke, mand. kan, kan prøve en, få en øl måske, altså det det. Det er det. Nå, ja, men, no, der, men der, der sorry. Ja, men er super, det, det, det. Og så, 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 var det ligesom, så fandt jeg ud af, at det synes jeg var sjovere, at man kunne komme ud og møde nogle... Øh, nogle venner og sådan nogle ting, og det var også som, det var som 14-årig til en fest, at jeg for første gang mødte Hjalte, som jeg har startet sambox med, okay. hvor han, vi bare mødtes til en, en fest i Vium og, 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 faldt i snak der, og så var han sådan, min storebror holder fest i mit hus, vil du ikke med over? Og så tog vi derover og sådan noget okay. ting. Um, og, så, og så begyndte med det, men jeg tror også, min, min, sådan, uh, min ungdom var generelt, altså sådan, jeg, var sådan en, var, uh, jeg var også en, der var... jeg var også en, en, Altså sådan, jeg var glad for at gå i skole også. Og kunne godt lide det, og var sådan en type, der var elevrådsformand på gymnasiet, og, og tog sådan noget øh, ekstra matematik og, og alle sådan nogle ting. Så sådan en, en blanding, tror jeg, er at øh, være virkelig, virkelig at være glad for at gå ud, mm. og glad for at feste. Mm. Øhm, aldrig sådan været en del af det der klubmiljø i København. Mm. Det har aldrig sådan rigtig tiltrukket mig. Det var mere ligesom at bygge min egen højtaler, og holde nogle fester i øh, ja, ja. huse og haver i Vium og på festivaler. Øhm, og så ellers også sådan. Øh, jamen, meget, altså alt fra matematikkonkurrencer konkurrencer til elevråd og skolebestyrelse og sådan nogle ting, som jeg også har brugt meget tid på. Nice. Ja. Det er et fedt billede af Danmark. mig. <laughs> jeg mener, fordi du, der er mange, du så er det sådan noget klubben og sådan noget. Du har været mere sådan privatfester og festivaler og sammenhold og ikke spil smart og mere du lad os ja, unite i stedet for, dig. Det er sådan Mikkel og Kristoffer og jeg, som Mikkel og Kristoffer som, også Kristoffer som også med til at starte og Mikkel har været med siden dag og ja. Anton og Alfred, der også er her, alle den her gruppe, for vi, bygger, om vi byggede bare højtalere mm. hver weekend. <laughs> det var, oh, nice. var fucking hyggeligt. Hvad hedder det? Hvornår er det, du begynder at se de første sådan, hvis du, når man bliver ældre, lærer man jo sig selv bedre at kende, mm. og begynder at gå tilbage og tænke sådan, at okay, jeg kan huske mig selv sådan der, du var, okay, sådan, jeg, har, jeg, selv sælger panik på strøget, ikke? Ja. Du var på cykel, ikke? Ja, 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 Og du ved, har alle mulige andre jobs, men jeg altid meget sådan, i mine jobs arbejder jeg altid hårdt, ja. og jeg vil altid være den bedste, ikke? Lige med, hvad det var. Ja. Om det var fucking afryddet på diskotek, jeg skulle bare gøre jeg det godt. Det ja. Og det der, hvor jeg tænker tilbage, og tænker, okay, det giver jo god mening for, hvorfor jeg så i den dag i dag har været selvstændig i så mange år. Ja og bliver ved med det, og det går bare fremad og sådan noget. Fordi det, er de glemt, jeg ser tilbage på, det er de tidlige, ikke? Men det tænker man jo ikke over, når man er i det. Nej, nej, nej. Men hvis jeg skal stille dig et spørgsmål, hvornår begynder du sådan at se nogle glemt, hvis du skal tænke tilbage? Sådan lidt, okay. Det var en ting, er, at du har noget andet, end jeg havde. For eksempel, du var meget god i skolen, og du var virkelig klog, og havde de kompetencer. Dem havde jeg slet ikke. Hmm. Jeg blev altid betegnet som ham, den sjove og dumme og sådan noget. Det er den dag i dag også, men det er fint nok. <laughs> <laughs> men øh, H H Hvad tænker du? Altså jeg tror sådan, det er sjovt det der med at være, være god i skolen, at det var jeg virkelig ikke de første sådan noget otte år i skolen, fordi at det, der lavede jeg faktisk øh, ikke en skid. Og faktisk sådan så lidt, at mine forældre blev heddet ind til sådan ekstra samtaler. Okay, okay. Også i øh, folkeskolen. Og jeg husker også meget specifikt sådan skolehjemssamtale i 6. klasse, hvor min engelsklærer spørger mig, hvor vi sidder med, sådan, med, min, øh, altså med mine forældre. Mm. Og, fordi hun synes, jeg er så sådan lidt øh, fraværende i timerne. Og så altså spørger hun mig, om jeg tager, altså sådan med min der spørger hun mig, jeg tager, om jeg, er på stoffer. Hold <laughs> Som sådan noget 12-13 år øhm, så, sådan, så jeg var virkelig ikke, og det var bare fordi, at jeg bare gamede wow, og bare var fucking ligeglad med skolen. Ja, ja, ja. Men så kom vi, så, så, i 8. klasse, så begyndte man at få karakterer. Aha. Og så øh, slog mit konkurrencegen ind. Ja. Og, og som du sagde det der, men så skulle man være den bedste. Ja. Og det var også helt sikkert det, der ligesom triggerede i, i mig der. Og så begyndte jeg at gå op i skolen, fordi så kunne man jo lige pludselig se, hvem der var den bedste. Mm. Man kan sige, var det en super sund motivation? Ikke nødvendigvis, men den drev i hvert fald noget, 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 noget iver, ikke? For ligesom at, at, at knokle. Um, og så tror jeg sådan, så jeg tror sådan, det er en kombi af sådan en konkurrencegen, og så tror jeg, hvis jeg skal kigge tilbage for, hvad der ellers har været, så tror jeg sådan, jamen, altså jeg jeg havde et meget standard fritidsjob. Jeg arbejdede i Superbest i Vium, der nu er mm. med ny. Som flaskedreng og som kolonialdreng. Du var ikke uh, vogndrej nej, nej, det var jeg Det var jeg nemlig. Samme, <laughs> samme sted. Samme sted. Bare i bagsvær, og der var altså en bak. Der var et bak, og det er hårdt vand. <laughs> mig, det er derfor triceps, den er kommet? <laughs> det er det eneste det var... muskel, jeg har, der har taget nogen lidt normalt ud. <laughs> ja, det, <der laughs> det, er var, det er faktisk nu, det går op for mig. Jeg har altid tænkt over, hvor kom den triceps fra? Det var vorenskopperivet. Det er grineret. Men du var flaskedreng? Jeg var flaskedreng. Ja, okay. Og sådan en, der satte ting på plads på hylderne og sådan noget. Okay, jeg gik altid ned i flaskerummet og, og gemte mig, når jeg ikke gad at du, snakke med flaskedreng. Det er altid også hyggeligt nok. Det var også hyggeligt nok. fedt. Okay. Så der arbejdede jeg i sådan noget tre år, og det var ikke fordi, at det ikke gøre noget særligt der, men jeg kunne bare godt lige arbejde meget. Så jeg tog bare alle de timer, jeg kunne få og arbejde vel sådan noget i løbet af de der sidste år, i folkeskolen og i første år i gymnasiet, som jeg fyldte 18, arbejdede vel 20 timer om ugen eller sådan noget. der Okay. For bare arbejde. Så det synes jeg var nice. Og så tror jeg egentlig sådan, så kan man jo sige det der med, at jeg var elevers formand, og sådan nogle ting måske også, at det, det, har også en indvirkning. Jeg har altid haft lyst til ligesom, at være der, hvor der var indflydelse. Ja, du havde lyst til at indflyde. Ja, jeg har ja. godt lide at lyst til at tage ansvar, mm -hmm. og sådan nogle ting. Og så sådan, men jeg tror først, at den hele den der idé om iværksætteri, tror jeg først kom, da jeg havde det som fag på gymnasiet. Så i 3.G fik vi mulighed for at vælge valgfag. Okay. Og der valgte jeg det valgfag, der hedder innovation. Ja. Øhm, som basically er iværksætteri, mm -hmm. sammen med blandt andet Hjalte, som jeg har, har startet sammenboks med sammen med Christoffer. Lær øhm, Lærer man meget der? det er et fucking fedt fag, fordi at, der faktisk ikke er sådan sindssygt meget skole i det, men du får rigtig meget tid i timerne til bare at skulle starte din egen virksomhed. Man siger, lad dig fejle, og, ja, ved, og lad dig du ved, selv prøve. Og... Præcis, så det er sådan, gå ud og prøve det her, og man skulle ligesom lave en prøvevirksomhed. Det var ligesom en del af faget som var fysisk i virkeligheden, ja, eller var det som, bare... Jamen altså, altså, det, altså det gjorde viser, fordi det, vi så. Det er det, der er fedt jo. Præcis. For ting er bare, at du går op til eksamen og får en karakter, men så, hvis du prøver at gå ud, så er det bare, that's, that's real life out there. Du ja. Ikke og det var fucking nice. Læg det sammen. Og der lavede vi det totalt omvendt af Sandbox. Ja. Mig, Hjalte og så Hans, som ja. også arbejder i Sandbox i dag. Ja. Vi lavede en virksomhed, der hedder Ældrehuset. Ja. Som øh, er totalt om at der samarbejde. Samarbejde laver vi fysiske produkter til unge mennesker, og ja. i ældrehuset lavede vi øh, software til ældre mennesker. Så okay. vi, vi vil gerne have de, de ældre på internettet, og vise dem, hvordan de kunne finde sociale fællesskaber i deres lokalområde. Så vi har undervist... Kan du ikke lære min far det? <laughs> jeg har søgt skrevet en 80-siders guide til at bruge øh, nettet for gamle mennesker. Kan du lave den på servicek? <laughs> jeg tænker, jeg kan give den til dig på dansk Og så kan du oversætte den til selv Han har brug Jeg sagde til min far på et tidspunkt Når han godt lige begyndte at kunne godt kunne lide mad og sådan noget ja. så Spiller han en rigtig godt skak Så første skridt var gør jeg kan spille skak med min far? Han kører det rundt Men det, Jeg spiller, jeg jeg spiller skak også Okay, Vi har mange aftaler i bogen, <laughs> kan jeg mærke var? Men så går han ned Du var i den lokale skak Han har aldrig gået til det De går jo til skak De ja. kommer bare og kører alle rundt Fuck så det var hans første sådan der møde med folk, du ved, og sådan socialt liv, sådan ordentligt med danskere, og sådan noget, du ved, sætter om det er godt for at blive ved, du ved, ja, ja. Sådan, Fordi han skal jo ikke kede sig. No, no, no. Og så den anden ting var uh, med mad. Han begyndte begyndt lige pludselig, du ved, han har været kok i militæret og sådan og Jeg har jo også grundforløb som kok, og... Er det? Ja, ja, du jeg er noget ikke at fuldføre. Sådan så jeg kan rigtig godt lide mad også. Jeg kan også. Ja, der har vi en anden business, vi skal starte. Det er fedt. Jeg har allerede idéen Nej, jeg har den også. <laughs> ja, det er rigtig Godt nok, vi laver, ja. vi laver den, vi laver den. Nå, men så, hvad hedder jeg det, så sagde jeg til ham, "Bror, mand, findes der ikke sådan noget, hvor du kan gå ud, du ved, med andre ældre, og så kan I gå i madklub yeah. sammen? Så han, fuck det der pis, mand. <laughs> ja, ja, altså, man var jeg bare sådan, det var okay, fair nok. det var hans grænse, var, var dertil. Du var gå ud og spille skak, og så det. Ikke mere. Jeg skal ikke ud og møde alle mulige mennesker, og så hvad fuck snakker du hvad om? Hvad så. så det der, det skulle du lige oversætte på service, <laughs> giv mig den der opgave der. Det er klart, så kan han lære at bruge nemlig. Og, ja, syg, man, du, hvor var, han hele tiden gøre alt muligt for ham. Du ved, læs præve, og du ved, åbne dit, åbne dat, betal det der, og det der, så sådan lidt, åh, oh, du ved, that's the life be, uh, hvis du har forældre, der er fra ja. udlandet, uh, ikke, du ved, så. Ja, men, så kan jeg fortsætte med, at der er meget, der er noget oversættelse ja, ja, du skal også det. betale to gange moms og skat og sådan noget, du <laughs> Shit. ja, ja, den er hård, <laughs> men, men i hvert fald, ikke, I starter den der, der begynder at være nogle ting, du, du kan mærke det, I, I får sikkert en god karakter for den der opgave. Ja, jo jo præcis, altså, vi har vi har lavet en virksomhed reelt, ikke, og har altså, sådan, så det det kunne de godt <laughs> Som var hvor gammel er i? Jamen, der er vi 19 på det her tidspunkt, ikke? bliver bliver 19 i løbet af, ja. af i løbet til ind, lige inden vi går ud af gymnasiet. Tror jeg mm. vi bliver 19. Mm. Um, og ja, og vi, så vi underviser sindssygt mange ældre mennesker i, i at bruge en computer okay. ned i den lokale ældresagen. Ja. Um, og det var totalt smukt og, og mega fint. Mm. Um, men sideløbende med det så øh, begynder sandbox at røre på sig. Og hvor er det gør det? Fordi og det ved jeg jo godt, at det er en historie, du har fortalt i hvert fald 350 øh, gange. Ja, mindst. Mindst? Ja. Så jeg vil gerne øh, have, at øh, det kan så være for at ikke har hørt den i den her podcast, ja. og jeg ved, at når man bliver interviewet omkring noget, som man har snakket om rigtig mange gange, så er det rigtig svært at finde entusiasmen frem ja. omkring den. Men jeg ved også, at du har den korte, rigtig gode historie, Ja. som øh, ikke behøver alt muligt afgang. Nej, jeg laver sjov. er du klar, du, eller hvad? Skal, skal jeg, tage, Vil du gerne have ligesom... Øh, jeg vil ikke have den korte, jeg vil heller ikke have den lange. Du får mellem i Ja. Godt, jamen... Øh, hvor man lever der ind i det. <laughs> ja, præcis. Sambox begynder at rykke på sig i, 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 sådan noget, eller det der bliver til Sandbox begynder at rykke på sig i sådan noget 2014. Og det kommer lidt på, sådan, på bagkanten af nogle år, hvor at, øh, jeg har bygget højtaler øh, og, og Kristoffer den Lennon også bygget højtaler. jeg bygger faktisk gang højtaler. Jeg stopper der lige et sekund, ja. for jeg skal have min tag, for den bliver god, god, lang. fordi så kan jeg også holde min kæft. For det er nu den, den vigtigste historie, jeg kommer, ikke? Det er fordi, jeg burde faktisk have sådan nogle hold kæft En Eller <lødder> sådan nogle hold kæft slik eller et eller andet. Jeg er ikke værre en Clement, men jeg er tæt på at være, at være en Clement. Han har været i debat med os, så det Afbrud. Det er, det? Ja, jeg var i debatten for tre år siden. Så det, Altså, han er mit idol. Han er fucking skarp. Han kørte også en grineren til en briefing derhen. Ja, der nu kører der vi. Vi starter forfra. Ja. Nå, hvad, vi, du kan bare lige i det her, Camilla, faktisk. Jeg siger ja. det bare lige sådan, når du hører det, ikke? Så vi starter den herfra, så jeg stiller ham spørgsmålet igen, ikke? Og det Ja. Nå, men øh, så giver du mig øh, den mellemhistorie, ikke den, mellemhistorie. den, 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 øh, den ja. lange, heller ikke den korte. Øh, du får mellemhistorien. Jeg glæder mig, jeg har allerede... Du har tænkt klar. Tæn klar. Det er stærkt. Men sandbox, eller hvad der bliver til sandbox, begynder at røre på sig i sådan noget 2014. Det kommer efter et par år med noget højtalerbyggeri. Og jeg begynder at bygge min første højtaler i 2011, da jeg skal på Roskilde Festival første gang. Um, og det er fordi at der er en, en, en camp jeg gerne vil uh, der skal på Roskilde Festival med nogle af mine venner uh, og jeg kender dem ikke noget af ligesom de sindssygt godt på det tidspunkt så jeg tænker, hvis jeg tilbyder at jeg kan bygge en højtale til campen så, så kan jeg helt sikkert få lov til at komme med på campen måske kunne jeg have fået lov alligevel, men jeg var ikke sådan helt sikker jeg var en usikker teenager dreng hmm. så det var ligesom min måde at, at tænke okay, så kan jeg bidrage med noget til den her camp um, så jeg siger, skal jeg ikke bygge en højtaler og så og, og være med i jeres camp så siger de, jo jo, selvfølgelig Ja, og, og, så jeg bygger en højtaler, og jeg bruger en del tid på det. Jeg er ude med min onkel, som er sneker og sådan nogle ting, og han hjælper mig med at lave kassen og alt sådan noget. Og jeg kan huske, at jeg er egentlig meget godt tilfreds med højtaleren. Den spiller meget fint og sådan nogle ting, men jeg tager den med på festival, og så går der sådan cirka 20 minutter, så er der nogen, der spiller en øl ned i den. Den går i stykker, og, og den kommer aldrig rigtig tilbage til livet igen. Um, og vi ikke noget ud resten af festivalen. Det var sådan rimelig træls, men det var en fucking god festival alligevel. Ja. Uh, det var fint. Øhm, Hvordan det var I så lyd? Var det bare beatbox? Det var bare beatbox og, og snak med nabokampen og, og eller, hvad den og klassiske, vi plejer at lave. <laughs> <laughs> Præcis. Synge en kor bare. Ja, ja, ja. <laughs> det kan også noget. Det kan også noget. Ja, ja. Øhm, og så, øh, så, så, det var sådan min første oplevelse med, med, med det med at bygge højtaler, men, men jeg var ikke særlig god til det dengang. Mm -hmm. Så bygger jeg en, en højttaler igen i 2012. Der skal bruge skille være igen. Mm. Det går godt den her gang. Den spiller fucking godt, og, og, og vi øh, er glade for den. Så i, i 2013, øh, der øh, begynder jeg at lære Christoffer at kende, som jeg har startet sandbox med blandt andet. Og vi kender hinanden lidt fra gymnasiet, øh, og vi er i to forskellige Roskilde camps. Christoffer er 94, og jeg er 95, men han har været et år på efterskole, øh, så vi går på samme årgang, Men han havde ligesom sin camp, jeg havde min camp, og han byggede højtaler til sin, og jeg byggede højtaler til min. Og så blev vores camps enige om at slå sig sammen. Mm -hmm. Og derfor så begyndte vi at bygge højtaler sammen. Øh, og sammen med blandt andet Mikkel, der også arbejder i i her. Mm -hmm. Og det blev så ligesom der, det accelererede lidt. Og, og blev ikke bare nu højtaler, der ligesom var på størrelse med en sandbox i dag, men højtaler, der var to meter højere, to meter brede, og vi brugte 10.000 viser kroner på det, og, og, og alle vores weekend op til sommeren. Okay, men jeg hørte, at, det, at ambitionen for det var ikke kun at skulle lave en forretning. Det var noget med, at jo flere... Øh hvad hedder det, I kunne lave, jo flere damer kom derop og, og, spurgte om, kan du ikke lige spille det der nummer og det der nummer? det, hørte jeg lidt rygter om i en anden podcast. Lidt, rygter om i en anden podcast. men, altså, jeg tror, det var den første motivation. Jeg, tror, den første motivation, til vi fik højtaler, var sådan usikkerhed om, at jeg måtte være med i en camp. Og så senere blev det et ønske om at kunne holde store fester, hvor der helt sikkert i en, teenagers reptilhjerne har tænkt, okay, så kan jeg også, så hvis det er mig, der styrer musikken, så er der også, så der også, bliver det også meget svært, kan du spille den her? Um, Hvad siger du så? Hvordan lukker du den så? Så siger jeg, selvfølgelig kan jeg spille det og, Men hvordan lukker du den? Hvordan lukker du Instagram med <laughs> efterfølgende? <laughs> Jamen jeg røg ret tydeligt i dit jeg har, jo, jeg har været sådan rigtig forholdsmand Så okay. jeg har været optaget ret øh, Så har jeg ikke øh, nogen Instagram? Den, øh, rejsen. Ej, og så har jeg først fået Instagram for to måneder siden Så på den måde så Hvis? Ja, eller for tre måneder siden Så på den måde var der det Har Nej Fik det først noget her i slutningen af juni i år Den skriver jeg lige på her også um, Ja um, så, hvad fanden, hvad, hvor fanden kom jeg fra? Jo, og så begyndte vi at bygge store højtaler. Mm. To meter lange, to meter brede, kæmpe store. Og til sidst blev vi sådan OK oh, gode til det. Mm. Og så i, i 2014, da vi skulle til at gå ud af gymnasiet, så øhm, snakkede Christoffer og jeg øh, lidt sammen, og, og sådan lidt midt i det, var der en, en af vores veninder, der ringede til os, og spurgte os, om vi ikke kunne bygge en højtaler til hendes camp. Og så tænkte vi, klar, det kunne vi da godt. Øh, vi kunne godt bruge ekstra penge, mm. til festivaler og studentertid. Men vi tænkte, hvis vi skal bygge en kan vi også godt bygge for stykker. Og nu kommer en helt klassisk historie, der jeg bare ruller ud nu. Så vi lagde en annonce på den blå avis. Der sagde, Nej, at vi kunne det er højtale, det, der til altså ja, ikke. Festival. Øh, de spiller pisse højt, de holder hele ugen, og hvis der sker noget med dem, så kan I ringe til os, så kommer vi og fikser dem. Og altså, vi, vi troede dybt seriøst, at vi kunne sælge sådan noget to, måske tre, hvis vi var heldige. Fordi at det var, ærligt sagt, det var en fucking trækasse, med nogle højtalerenheder i, og et øh, bilbatteri på siden og sådan noget, med man skulle sætte sådan polerne på plus og minus på batteriet og sådan nogle ting. Ikke? Altså, det var helt trashy. Øh, og vi vil have 6.000 kroner for det. 6.000? ja, ja. Hvad kostede den at lave? 3, 3 tror jeg. 3.000. Altså no, lidt tid. Okay, okay. Det var fint nok, ikke? Dobbelt op. Ja, ja, der var jo ikke noget andet. Altså. Det er dengang, øh, åbenbart, fordi at vi... Altså, det, det er alligevel så... vildt nok, at der ikke er noget. Det er helt fucked. I, i 2000 og hvad? 2014. Man skulle tro, det var 97, forstår du, hvad jeg mener? <laughs> ja. altså, nej, men altså... Jamen, 100%. Der var bare ikke noget, der kunne spille højt, og som havde batterilevetid og sådan nogle ting. Der var virkelig ingenting det var også det vi kunne se Da hvad vi lavede det? den der annonce på den blå avis var jo, at Der gik fucking Altså sådan Der gik to minutter Så er vi solgt den første Var I ikke bange for at smide det ud på den blå avis På noget tidspunkt? Eller var I bare sådan Nej nah, vi gør det bare Vi gør det bare For der er jo rigtig mange mennesker Som grund til at de aldrig nogensinde Kommer nogen steder hen Det er fordi de ikke engang tager det der skridt Det er jo meget sådan Safe sikkert at lægge noget på den blå avis ikke? Man ligger ikke noget på spil Der er jo ikke nogen der vidste det. noget Ja for noget, var dig også. er det jo Ja præcis Men for andre er de så bange det At det de ikke engang tør at lægge det ud Fordi hvad nu hvis den ikke sælger det den skal Og så så ved de, at man så knækker de bare sammen, og så er de bare færdige. Ja. Så de venter og venter og venter og venter ja, jeg og venter. Jeg tror bare med. slet ikke, vi tog det så seriøst. Det er for derfor, også, jeg, jeg det synes, sådan, det Har du nogensinde læst Lean Startup? Ja, ja. Okay. Jeg, ja men jeg har ikke læst den endnu. Men det, det er der grund, en af grundene til, at jeg har tænkt mig at læse den, den bog. Det der med, at man ikke hele skal perfektionere alt. Nej. Fordi på et eller andet tidspunkt, når du perfektionerer alt så lang tid... For sent. Så er det for sent, Præcis. og så er det alligevel ikke de ting, du ender med at bruge. Og det, du bruger for meget tid, for mange penge, for... Du, et af mine yndlingscodes på det der er bare launch crap, but launch. Altså, bare lancere noget, lancer noget lort, launch. men lancere det bare. Fordi du lærer alligevel først, når kunderne får det i hånden, hvad det er, de rigtig gerne vil have. Men er det ikke også bygget op omkring sådan noget med, at, øhm, at man skal lancere, hvordan var det, 80% af det 20% af kunderne vil bruge, eller omvendt, eller 20% af det 80% af kunderne vil bruge. Altså, jeg tror i hvert fald, man skal i hvert fald bare... Der er sådan en ratio for det. Ja. Yes. Så skal du finde ud af, okay, i hvert fald den her ratio skal være der, når ja. du launcher, men den her behøver ikke at være præcis. og præcis. den kan du så lære igennem. Og så længe du bare giver fucking god service jo, ja. så er det super. Altså, så altså, så servicen er vigtig også. Ja, altså i det første år, vi langt, nu springer vi lidt i tiden. Ja, tid, det, lidt fint, det vi er fint, vi kommer sådan, jo tilbage igen. Ja, ja præcis. Ikke? Og, men det første år, de første 400 sandboxes, vi solgte, jeg tror seriøst 40% af dem gik i stykker det første år. Og det var fordi, de var fucking bygget af bare alle mulige random folk, vi ansatte, som havde to tommelfingre, ja. og som byggede dem om natten op på et lager i Hørsholm. Altså, og vi vidste godt, de ville gå i stykker. Altså, vi havde godt regnet ud på, at det her, det er ikke, sådan, det er ikke sindssygt god kvalitet. Men så tilbød vi bare helt sindssygt god kundeservice. Så bare sådan, at hvis der var en kunde, der ringede fra, fra Vi Festival, og sådan min højtaler er gået i stykker, hoppede vi en bil, så kørte vi til Vi, ikke? og så reparerede vi den højtaler. Det er genialt, Æm, det du siger der. Så sådan, det, det, var, ikke, det var, et kaosprodukt, ikke? men... Øh, man kan faktisk slippe rigtig meget af sted med mange ting, øh, hvis man har god service. Helt vildt. Især som restaurantvejs. Ja. <laughs> Det er Som også Som restaurant Ja men det er rigtigt ja. det, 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 det er dejligt opfriskende. Det er derfor jeg har mig Til at tale med dig Fordi jeg har brug for Ligesom at blive opfrisket lidt Nogle gange føler jeg Jeg står lidt stille På nogle punkter mm. Så, Hvor jeg har rigtig mange Sindssyge idéer Jeg har altid ja, der haft mange. Det med, jeg synes det er rigtig svært At eksekvere dem mm. Fordi jeg altid arbejder Meget alene Du skal have en god partner jeg har jo også fucked uden... Ja, men partner, det er en ting, kuder. men det der med at uddelegere, det her med at have en organisation, mm. det her med at stole på folk, det her med at lære folk op, det her med at have tålmodighed, det her med at kunne lytte, det her med at finde de rigtige folk, det her med at have kapitalen til at finde de ja. rigtige folk. Hele den der mølle der, den, den arbejder jeg rigtig meget på, øh, men øh, det, det synes jeg er bare spændende. Ja. Men øh, okay, så, øh, så øh, du er dårlig nok at gå ned ad trappen, og så har du lavet første salg på det Ja, dag. det var helt fucked. Og der, kigger en time mere, så er vi så op den næste. Ja. Og så hen over de næste fire uger er der 200 mennesker, der ringer. Wow. Øh, altså på en, en, blå avis annonce. Og det er helt fucked, at vi får sms, så vi kan overhovedet ikke nå at bygge så mange. Vi kan overbygge fem, ikke? Øh, og så er vi sådan ret presset, og det er, noget, det er sådan noget, det er, sådan noget, det er studentertiden. Så det er sådan Men hvad noget gør du der? Jamen, vi siger nej til en masse, ikke? Ja. Altså, og så tager vi har Nyborg, kører, ind og kører træ i Silvan og, og, skærer det hjemme i mors og fars garage og sådan noget. Shit. Altså, og så bygger vi de der fem højtalere. Det er jo sådan en rigtig, du ved, uh, Silicon Valley in the basement historie. <laughs> <laughs> det, det, er rigtigt nok, det er meget sådan en garage og hæver, men yeah, det, er sådan, det er virkelig der, det startede. Vi har også nogle billeder fra mit gamle værelse nede i kælderen i Vium og sådan nogle ting, og det er bare fucking klum Altså sådan, men det, det griner den. Okay, nice. Sådan noget. Og det var virkelig sådan noget, hvor Christoffer, han skulle gå hver dag klokken to, fordi hans forældre måtte ikke vide, at han var hen hos mig at bygge højtaler, fordi de ville gerne have, at jeg skulle læse op til eksamen, og det var eksamenstiden. Så sådan noget hver dag klokken 13:45 var han sådan, nu skal jeg gå, fordi min mor er hjemme om en halv time. Ja. <laughs> så det var sådan... Og nu sidder I her, ikke? Altså, du, det, det, det handler om at sacrifice, jo. Ja, ja, Men ja. så kan jeg forstå på det hele, så laver jeg alle de her ting, og så, så tænker jeg, okay, nu, nu laver vi en eller anden båd på Roskilde. Ja. Uh, Ja, det var året efter, ikke? Så, sådan, så vi sælger de her fem højtaler her i 2014 og, og ser, hvor glade folk er. og Der var mange flere, der gerne ville have, have mere. Og så beslutter vi os for ligesom, at bygge en virksomhed ud af det. Og tage det lidt mere seriøst. Og vi får hjælp fra nogle folk på, på vejen. Kasper Blom, som er anden iværksætter. Han tager Nick og Patrick med, som er to marketinggutter, som er fucking dygtige. Og Kasper låner også nogle penge, og så, så starter vi op i i. i marts 2015. Øhm, og der sker egentlig ikke sindssygt meget lige i starten. Og jeg kan huske, at jeg får sådan rimelig meget pres, fordi at der går sådan noget 10 dage, og vi sælger ikke en højtaler, og vi er sådan noget, så, så brændte ikke, vi har været på sådan noget, du ved, Metro Express dengang, Superavis, der satte os for forsiden sådan noget 19-årige med succes, lancerer højtaler. Vi solgte ikke en eneste højtaler på det. 10 dage senere havde vi heller ikke solgt en højtaler. Øhm, men sådan noget 14 dage efter, så sælger vi den første højtaler. Havde I stadig Soundbox der? Ja, det, det, hed, okay, soundbox. Okay. det hed Soundbox, det ja. hed Um, det var den der du, den du så ud den det er den allerførste der som den er billig... der man kan lave god go go indbrud med <laughs> <laughs> præcis den er bare helt den er helt græs ja <laughs> um, og men som vi kom så der sker egentlig ikke, ikke en, en skid i starten men som vi kommer tættere på sommeren så stiger efterspørgselen så stiger salget um, og vi sælger fordi vi omsætter for sådan noget 10.000 i marts 150.000 i april mm. 350.000 i maj og så sådan noget 1,2 okay. millioner de første 20 dage i juni har du galt nogle spring? Ja, det gik ret stærkt lige pludselig. Hvad tror du, der gør det? Der laver den der effekt? Er det mund til mund, eller får I nogle marketing ind der? Eller? Vi får en lille smule marketing men det er faktisk ikke så meget, så det, altså Nick og Patrick gør det skide godt, som hjælper os på Facebook-markedsføringen ja. der. Um, og så tror jeg meget, at det er sådan, at, at, at vi også bare virkelig sådan prøvede at være fucking tæt på kunderne. Altså så sådan, hver gang der var nogen, der skrev til os, eller ringede til os, eller vi os med nogen i en kommentar på sociale medier, så vi bare sådan, kom ind og se den, kom ind og se den, kom ind og se den. Så jeg tror seriøst, vi havde 150 sådan, fremvisninger på vores kontor, hvor vi tog os en halv, satte en halv time af til sådan at være sådan, åh, hvad er din yndlingssang, og sætte den på og spil, og så viste det vi, at snakket med dem og sådan noget. Og det er en seriøst, jeg tror seriøst, vi lavede 150 og det er lige 145 eller 165, men det er et det antal. Og jeg kan huske, at alle undtagen to et tal. Det er fedt at se, øh, når man lever meget i den online verden, ja, det hvor, meget det, hvor der meget det fysiske faktisk øh, tit bliver glemt, og, men hvor, hvor meget vigtigere på en eller anden måde det er. Og det er mere, jeg tror lige så meget, det er den der relation til kunden, Det kan se, vi ikke ja, ja. og man kan trykke dem i hånden og se dem i øjnene de kan mærke, at man ikke bare er sådan en eller anden øh, lusket online -svinder. Men det vil folk gerne støtte jo. Det, det, det Folk vil gerne støtte unge iværksættere, som er fra Danmark. Ja. Ja, ja og der er ikke særlig så sådan en Kina... Kina og I stadig produceret i Danmark? Nej, det gør vi ikke. Nu får vi, nu får vi produceret vi i, i Kina. Okay. Øhm, de er simpelthen bare bedst til det. Ja. Det kan vi, det må vi bare sige. Det er også der Apple producerer iPhones, og øh, ja. altså, de gode produkter, de, de skulle være gode. Ja. Det er ret sjovt, vi fik produceret i, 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 I Litauen tidligere, og, mm -hmm. og, og timelønnen er faktisk øh, højere i Kina, okay. øhm, men kvaliteten er også bare, bare bedre, ja, ja. langt bedre. Nå, det er sjovt bare at høre sådan noget. Ja. Men hvad med den der Roskilde kø der? Ja. Der er en Roskilde kø på et tidspunkt, som var ret griner, da jeg hørte om det. Ja, men... Fordi der står sådan nærmest 100 meter kø der, og så... Du går bare i total panik-mode, og du tror, at folk er kommet for at, for at <laughs> ja. aflevere, for, for reparation. <laughs> Fordi som sagt, ikke? Altså sådan, det er jo gået ret stærkt, som jeg ligesom lige forklarede i tallene før. Der. Ja. Og det har bare gjort, at vi på et tidspunkt, vi har ikke rigtig overvejet, hvor lang tid det tager at bygge de her højtalere. Og vi har lovet at levere dem alle sammen inden Roskilde Festival. Ja. Så vi står sådan noget der den 5. juni, og skal bygge sådan noget 250 højtaler hen over de næste sådan noget 20 dage. Og vi kan bare se, at det tager 5 timer. Og vi er sådan noget fem mand. Altså, det kan vi bare se, at ikke vil overhovedet ikke nå. Så vi ansætter 16 fuldtidsmedarbejdere på en dag, bare via sådan en facebook posten. Hej, har du to hænder, og vil du gerne have penge i en roskilde, så har vi et job til dig. Uh, og så de, de næste tre uger, så er der bare 8 mand fra 8 til 16, 8 mand fra 16 til 24, 8 mand fra 24 til 8 om morgenen, op på et 60 kvadratmeters lager op i Hørshånd. Og så havde vi bare købt fucking mange faxe kondi, instant kaffe og sådan toast. Og så, kunne de bare, så var der bare ligesom det til, til, sådan, til proviant for alle. Okay. Og så blev der bare bygget. Men at mange af de her folk havde jo aldrig bygget højtaler i deres liv før. Og man mm. har aldrig nogensinde brugt en skruemaskine før. Men var det Sujuk Toast? Hvad? Kender du dem? Nej, det? Jeg skulle lige, jeg skulle lige teste, hvor street du var. Hvad er sujuk det, det er sådan toast? en tyrkisk pølse, ikke? Som du kan få på Netcafé. <laughs> ja, okay. altså, det, det, den er, Der er toast, og så er der, og så er der sujuk toast. Kender du sujuk Ah. Uh. Det, det, er der, hvor man finder ud af, om folk har street level. Jeg og kan mærke, at gå og jeg er gået glip Jeg, tager en ved næste gang, okay? <laughs> der er nogen Netcaféer, der har det. Ja. Bror, man, der er almindelige toaster, der herop, heroppe, men fuck det. Det er sygt. <laughs> vi kører videre. <laughs> ja, ja. Also, vi kører bare, de det kan kører, kører, kører du næste toast. gang til det froskel, okay? Så kører vi sujik ja. 100%. Ja. Uh, og der er nogle af jer, de der aldrig brugt skruemaskinen før. Så det er også sådan noget, nogle gange, kom man ind, <laughs> <laughs> kommer man ind efter, så har det været sådan et hold med otte mennesker, der har produceret, uh, der bare har stået og sådan, samlet en del, sat, sat to plader sammen. Ja. Og så kan man se, så er de nået at sætte 100 af de her plader sammen. De har bare sat dem alle sammen den forkerte vej. De næste, de næste otte timer er der to mennesker, der må bruge dem på at træmme fra hinanden og sådan noget. Og det gør jo som sagt, at de her højtalere, som jeg også sagde tidligere, det er måske ikke alle sammen, der lige er, dem, der er bygget lige godt. Tror jeg tror godt, vi måtte være ærlige at sige, at vi vidste det. Ja. Og det er sådan rimelig tidspresset. Vi når kun at levere de her højtalere, fordi vi får den... Kristoffer får den idé at sige, at, at vi yder den ekstra service, at de kan afhente dem på Roskilde. Og, at vi ikke, og grunden til, at vi gør det, det er fordi, så har vi de to dage ekstra til at bygge dem, fordi vi skal ikke sende dem hjem til folk. Vi positionerer det som, at det er en skide god service, og vi får to dage mere til at bygge. Genial Det er skide godt, og så leger vi et lejet lige og kører alle de der højtalere fra vores lager i Hørsholm til sådan Roskilde. Og da vi så kommer til sådan noget, og lørdag, der åbner Roskilde, der afhenter alle de folk, der har, der har skulle hente deres højtalere, de afhenter dem der, og vi ligesom siger, at man kan ikke købe noget der og sådan noget. Ja. Så siger vi, at båden <laughs> åbner søndag kl. 9.30. Og jeg kan så huske, at vi står op der om søndagen med sindssygt mange tømmermænd, Kristoffer og jeg. jeg Hjalte kan vi ikke finde, jeg, jeg, jeg kan ikke huske hvor Hjalte var Men, men han var ikke i sit telt <laughs> Han har været ude og lave i den eller altså. ja. øhm, Så vi Mig og Christoffer står, <laughs> står op Og går hen til vores båd Der er der sådan noget klokken 9 en halv time før Og vi kan så ligesom på afstand kan vi bare se At der bare er den her virkelig virkelig lange stribe af mennesker Og vi sådan Hvad fanden er det Og så ser vi ligesom Vi tror at de står til en anden båd Så ser vi så også Så står de foran vores øh, båd og så kan jeg bare huske, at jeg, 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 siger, sådan, jeg siger til et nyvold sådan noget. Tro, tror du, de alle sammen er her, fordi at deres højtaler er gået i styk? Og han er bare sådan han kigger på mig sådan, også ret bleg, og han er bare sådan, det håber jeg virkelig ikke. <laughs> og så kommer vi tættere på, og så ser vi, at der er ikke nogen af dem, der har højtaler med. De er der alle sammen for at købe. Og, og, og vi snakker så med de forreste, og vi kan se, at de har madrasser. De har sorter. <laughs> og de, at, at, at ordet har ligesom spredt sig om, at der ikke var så mange sandboxes tilbage. Øhm, um, og så tænker vi dobbelt, altså fuck igen, fordi vi havde kun tre højtaler om bagved, og der stod altså 70 mennesker i kø. Så vi løber om bagved og prøver at samle nogle flere, samler en mere, har fire, må åbne den der båd op, sælge fire højtaler, så være til resten, så vi har ikke flere. Og det var selvfølgelig træls, men jeg tror også, det var sådan et øjeblikket for os, hvor det gik op for os, okay, vi har et eller andet her. Der, der er blevet bygget et eller andet her, som folk synes er fedt. og, og vi tror på, at, fordi dengang havde vi også altid talt jeg bare tænkt lidt som sådan et sommerhobbyprojekt. Måske noget, vi kunne lave et par måneder om året. Mm -hmm. Og der tror jeg, det gik op for os, at okay, der er måske noget her, der kan blive sin reel virksomhed. Det. og så begyndte vi at tage det mere seriøst derfra og, og bygge en rigtig virksomhed. Wow. Det er helt fucked. Hvad skal, er, kan det passe, at du laver et eller andet med noget, der hedder Y Hvad var Combinator? Det Combinator. Ja. Sådan Silicon Valley ting, som ja. har Dropbox og ja, ting, ja, præcis. Altså. Er det er det, det, må... det næste skridt fra det det derfra? Skridt. Men hvordan kommer det? Altså sådan, så I på Roskilde, I kan se, okay, vi har en idé, du, hvor folk kan lide det. Hvor mange er I lige der på det tidspunkt? I, har I jo en virksomhed der? Ja, vi har en virksomhed, men det er sådan, det er kun det er, er, er det og Hjelder, adnæs, jeg, der sidder. Ja, det er og Hjalte og jeg, der ligesom sidder på kontoret, og som ja. også leder produktion ja. og sådan nogle ting. Men tjener I overhovedet penge? Sådan der? nej, nej, nej. så penge ud, af. Vi aner ikke, ja hvad det koster at bygge de der højtalere. Det koster nok i virkeligheden. Vi laver bare. vi laver bare. Vi har ikke skid og jeg tror, det er ligesom så, men efter det, og så er der en masse gutter, der bygger højtaler på bare, Og efter det, der beslutter vi os for at tage det mere seriøst. Når de får toast i løn. De får toast. Ej, de får, de får penge, men de får, de får, de får toast også, og Og efter det, så beslutter vi os for at tage det lidt mere seriøst, og begynder at bygge et team. Og det betyder okay. at ansætte dem af vores venner, som bygger højtaler som vi synes er de kloge. Ja. Og det er blandt andet Anton, der er chef for vores produktudvikling okay, i dag. Okay. Det er Mikkel, der er chef for vores kommunikation ja, i dag. Ja. Øhm, som er de to ligesom sådan første medarbejdere, vi ind, og som stadig er her i dag. Ja. Og så efter det så... Det siger meget om jeres virksomhed, at alle dem, som startede alt, der er her stadigvæk. Det... om jeres kultur i virksomheden. Ja. Det skulle du vide. Det er syret. Det, det er ikke alle... Når man begynder at lave forretning med venner og dit og dat og sådan noget, så er det næsten altid, så går det... Så godt okay, er ja, går det galt. godt galt. Jamen, og nogle gange, så skal de jo altså... Nu skal Anton, han skal videre til et, et, et nyt sted. Ja. Hvilket selvfølgelig er, at vi, vi er, er ked af men vi, for, vi forstår det også godt, at han har været i sandbox i 25% af sit liv. Oh, uh, ja. og, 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 og han startede han startede med at arbejde deltid da han gik i 2 g var ja, okay. 25, ikke? Og har arbejdet ja, ja. så siden da. Okay, Den, okay. Han, han startede, han stoppede, han startede fuldtid ja. lige efter gym, ikke? Ja, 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 ja. Og har været der siden da. Så det skulle fair nok, at man lige skal ud og, og, og trække hvad det andet ja, sted ja. Altså, ikke? Ja. Um, også fordi I kun har et produkt. Ja. Du går for vand så det Ja, det har vi det. Ja, det, det, det er det. Så han for har sindsigt, også, sig, du, okay. Ja, han er for vild, mand. Han er verdens bedste fyr. Ja. verdens bedste menneske. Ja, og så, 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 vi hiver dem ind Og så øh, Og så, så begynder vi at kigge på at Vi skal rejse med finansiering For ligesom at vokse virksomheden og, og, der falder vi så også Lidt tilfældigt Som mange ting er I sådan en her historie Og lidt heldigt Så er det i byen mm. På et tidspunkt Ud at drikke sig fuld Og så møder han en eller anden gut Det er som, altid der man møder folk Ja, præcis Præcis ja. Og den her gud han er så sådan et eller andet sådan, når I har lavet jeg her jeg har lavet en softwarevirksomhed, den er meget maskalerbar, jeg ansøger til Y Combinator, der, kan jeg, der kommer jeg til at komme ind, og I vil aldrig kunne komme ind, fordi det er bare et fysisk produkt de investerer hovedsageligt i software, ikke? Og så det fordi han er fuld og, og i godt humør, så veder han med ham om, hvorvidt vi kommer ind. <laughs> og så kommer Hjalte så til mig på mandagen, og så siger, sådan, siger Hjalte, jeg har lavet vedmål med en eller anden, jeg ikke helt ved, hvem er, omkring det her, jeg ikke rigtig helt ved, hvad er. <laughs> og så sagde han sådan, har du hørt om, om, om Y-kombinator? <laughs> <laughs> jeg havde godt læst, læst lidt om det, og set nogle af deres videoer, og så jeg sådan, ja. Så, så jeg tror du, vi kan komme ind? Og så er jeg sådan, nej. Så <laughs> siger han sådan, kan vi prøve? siger jeg, det kan vi godt. <laughs> og så sætter vi os ned og skriver den der ansøgning i, ja. i en uge, og bruger noget tid på det, indsender den, og, og vi tror virkelig ikke, vi vil komme ind. Der er rigtig mange, der ansøger? Der, der er 10.000, der ansøger. Okay. Og de tager 100. 100? Ja. Øhm, og vi får så, her uge efter får vi et svar med, at vi er blevet inviteret til interview. Øhm, fordi de inviterer 500 virksomheder over at interview og det er jo sådan en helt sindssygt setup, fordi at, øh, de er jo helt vanvittige. Fordi at det de gør, det er, at de vælger de her 500 virksomheder, og så betaler de for alt. Fly, øh, leje af bil, steder at bo, og sådan madstipendier i tre dage, for at interviewe dig i 10 minutter. Så du flyver til Kalifornien, helt højt, alle tre, og det gør de med 500 virksomheder, så de flyver sådan noget mellem 1000 og 2000 mennesker, nok 1500 mennesker cirka, ja. til Kalifornien, betaler for alt for at interview dem i 10 minutter. Det eneste, jeg tænker på, ikke? Så spørger ud, jeg er ikke, når jeg hører det der, ikke? Jeg synes, det er sejt, ikke? Ja. Hvor end det er egentlig, den der aftale? Den er det ikke. Det tænkte jeg nok. Den er det ikke. Men det, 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 det er sgu meget sådan en mentalitet, tror jeg. Man skal sgu ikke være bange for at fortælle folk om sin idé. Ja, hvis du tror selvfølgelig godt nok på den og alt det der og sådan noget, ikke? Ja, og det, er jo ikke, ikke idéen, det handler om. Men jeg, jeg forstår, ja, jeg forstår, det ved jeg godt. Det forstår jeg godt. Men stadig, når jeg sidder og tænker over, så tænker jeg stadig sygt nok alligevel, hvor de får meget ud af det. Helt vildt. Helt vildt. Men det er jo også bare sådan, altså når de investerer i din virksomhed, så får du ligesom sådan et stamp of approval. Ja. Og så er du ligesom sådan, så, så er der mange folk, der gerne vil investere i dig, Så bliver ja. tingene nemmere derfra. Mm. Men det er meget, bare mig, der pander ud. Men der fortalte du den meget godt. Til, Slap nu af, det er fint nok. Du det skal ud. nok Man kan godt fortælle det bare. Øh... Folk er søde jo. Ja, ja, ja. Hverens mennesker bare... er dejlige. Jeg har bare prøvet at fortælle rigtig mange ting. Har du det? Ja. Jeg er træs. det, er fuck, det det er fint nok. Men har de gjort det lige så stort, som du så kunne have gjort? Den ene ting er lige lukket ned igen. Øh, det ved jeg, at det havde det ikke gjort, hvis jeg havde. Nej, præcis. Men det er fint nok. Det handler jo ikke skæring. Ja, ja, præcis. Ja. Lå, men, vi køber videre. Ja, men altså, ja, var jo, så, så flyver vi derover. Det lyder jo helt hjernedødt. Det var helt fucked. Var ikke helt spændt. Jo, jeg har aldrig nogensinde været så nervøs i mit liv. Vi reagerer meget forskelligt, os tre. Ja. Christoffer har det sindssygt dårligt inden interviewet. Øhm, <laughs> jeg, han skal gå en tur med Hjalte. Og fordi jeg ligesom lige har kørt ned Og jeg kan, jeg kan faktisk jeg, jeg, har sådan lidt halvt minde om Det kan godt være det er noget Jeg bilder mig selv ind For at gøre historien bedre Men at de tog på en bar Og fik et shot Til Christoffer Fordi ja, ja. lige han skulle have nerverne i ro ja, ja, ja. Det kan også være at De bare slappede af men, men, jeg mindes måske At de fik et tequila shot På en eller anden bar Og så kommer vi ind til det her interview at det er de mindst, mest intense 10 minutter i mit liv Der sidder sådan noget Fire af de her verdens mennesker øh, overfor dig Og bare sådan, sætter, spørgsmål, sætter spørgsmål Sætter spørgsmål Sætter spørgsmål Og det føles som to minutter Men det tager 10 minutter og så øh, siger de til dig, thanks for the interview, um, by the end of the day, we'll give you a call if you're accepted, and we'll send you an email if you're not. Forbereder I jer til det der interview? helt vildt meget. Okay. Vi interviewer hinanden, vi får andre folk til at interviewe ja, ja, os, okay. og sådan nogle ting. Ja, Fordi de, de, stiller dig sådan noget spørgsmål hver 15 sekund, og de afbryder dig bare, hvis du ikke har svaret om det. Mm. For ikke, de hjælper dig ikke, hva'? Mm. Og så, øh, så kan jeg huske, at Kristoffer og jeg, vi skal videre til Finland til en eller anden konference, vi har vundet billetter til men Jalte bliver i USA, fordi man skal blive, der er en, der skal blive der i en case, man kommer ind, fordi man skal have en masse information. Og Hjalte, jeg kan så huske, Kristoffer og jeg er i lufthavnen, og mens vi plejer nummeret vores fly, så ringer Jalte. Han ringer til Kristoffer. Kristoffer tager telefonen og sætter på højtaler, og Hjalte siger, Nå, drengen, de ringede, og vi er desværre ikke kommet ind og jeg kender godt Hjalte, jeg ved godt, han er sådan lidt en... Mm. Han, er sådan, han kunne godt finde på at lyve omkring det der. Så jeg tjekker min e-mail, for at se, om vi har fået en mail. Og det har vi ikke. Så jeg bare sådan, Hjalte, fuck dig. Vildt. Altså, vi har ikke fået nogen mail. Og så er han sådan, ej, det er bare for sjov. De ringede, og vi er kommet ind. <laughs> og så kan jeg huske sådan... Jeg begynder at løbe. Ting er joke, <laughs> <laughs> at det er det er Det så og, yeah. og sådan noget. Ja, jeg kommer ikke i dag. Ja. Ja. Ja, du, men valget gør den helt ud, ikke? Jeg var bare sådan lysændrende ting, og jeg var bare sådan, vi så flækker han bare og i telefonen. Og jeg kan huske, at Christoffer han stivner bare. Han bliver sådan helt stille, han kan ikke rigtig really sige noget i sådan en minut. Jeg løber frem og tilbage i lufthavnen og hopper op og ned og skriger det? og sådan ting. Ja, jeg bliver helt... Det... Og vi kommer ind i det der, og det gør jo så, at vi, vi skal flytte til Kalifornien. Nej. Så vi flytter til Kalifornien 1. januar 2016. Christoffer, Hjalte og jeg. Men hvad indebærer det, I så vinder, eller hvad man siger? Eller? Det indebærer, at de investerer 120.000 dollar i en, og man kommer i sådan et tre måneders forløb, øhm, hvor man ligesom, de hjælper en med at... Man kan ikke rigtig sige, at de lærer en at drive virksomhed, men de hjælper dig med at, lidt med at udvikle din virksomhed, og så banker de bare sådan en mentalitet ind i dig, om hvordan du skal arbejde, og hvordan du skal tænke på det at drive forretning og drive Hvor meget hjælp det? Ret meget. Ja? Ja. Ikke på sådan, det er ikke fordi, de, de lærte dig at lave marketing, og lærte at lave okay. salg, men det er bare sådan, de lærte der skulle bare sådan, at, at, at at man typisk selv havde svaret, eller at man kunne finde svaret i at snakke med kunderne, mm -hmm. og at, at der ikke var nogen undskyldninger med, at skulle finde løsninger. Ja, altså jeg ikke se begrænsninger, men kan ja, ser muligheder. Præcis, her, ikke? præcis. Ja. Altså sådan, der er sådan en take på det, hvad de siger, er en god iværksætter er en, der er relentlessly resourceful. Så en, bare, jeg altså, føler jeg jo også, at folk spørger mig, hvad laver du til daglig? Du, der er jo mange, der ikke forstår, hvad det er, jeg laver. Ja. Fordi jeg kan godt lide at stå lidt sent, og stå op klokken 9, sove klokken 1. Ja. Du, svar nogle med, gør yeah, nogle ting yeah. og de, der, men jeg altid laver altid eller yeah, så er det skal være, at du laver egentlig. Ja. Så jeg siger altid, at jeg løser problemer. Ja. Det er, meget, det, kan, det er bare præcis også Hvad mener jeg mener du sådan der? Så siger jeg, jo, jeg står op, så har jeg en to do og så står der en masse problemer. Ja. Og så skal de bare krydse sag, og krydse sag, krydse sag, krydse sag, og så på et eller andet tidspunkt, nu griner min redaktør, fordi hun ved godt, hvor kortfattet jeg er på, at... <laughs> På, øh, på, mail og, øh, på, på mail og sms, du var jo ikke, men i virkeligheden kan jeg jo snakke til i morgen mig og hende, ikke? Yes. Ja, jeg det ved det ringen. godt. Men det, det er jo bare, jeg ved det godt, men det er bare ret grinerende, du ved, fordi ja. det, det er jo det, i princippet, synes jeg, at en værksætter nærmest Det er meget rigtigt, synes jeg. Altså. Det er meget rigtigt, synes jeg. Problem solving. Man slukker en brand, og så opstår der en ny brand, i den ja. side, og så skal man slukke det. Okay. Så I kommer derover og det er de mest interessante. I for meget? Nej Fordi at Det uh... er <laughs> lidt Den der nej Nej men uh, Mig og Hjelte var jo uh, Var kun 20 Så vi kunne ikke komme ind nogen steder i USA Vi kunne ikke køre alkohol i USA Nå Kristoffer var 21 Så han gik nogle gange Så tog køb. I jo bare soundboxen med i huset jo. Ja det er rigtigt Men, men, men vi, arbejdede for, vi arbejdede for meget det, Okay Det var, var rent arbejde Det er godt at høre det var, altså vi arbejdede jeg, ja, ja. jeg, ved ikke bare, når jeg tænker på din historie og alt og Så ja. skal jeg bare forestille mig, at I kommer derover du, det var, bare den, jeg havde i hovedet Det var, I kommer derover, og I var sådan lidt, okay, lidt arbejde, men også lidt firma ja, Nej, det er, okay. de, de, de tæsker de der De tæsker også. der, ja, ja. altså de, de smadrer Men får de så ejerskab? Ja, ja Gør de det? Ja, de har sådan fuldstændig fast deal Har de stadig? Ja Hvor meget? De fik 7% for de 120.000 dollar Okay så Det er sådan, det er ikke verdens bedste værdiansættelse Men de har ligesom så stærkt navn, at det gør ja, vi ja, ja. mere værd sådan og vi arbejder bare. fordi det, de har, det, det, hele, det, det er ligesom tre måneders forløb, og så er du af med sådan en demo-dag, mm -hmm. kalder de det, hvor du pitcher i to og et halvt minut foran verdens 500 største, største og bedste startup-investorer. Så du vil jo gerne komme så langt som muligt mm -hmm. inden da, fordi der bliver du sammenlignet med alle de andre 100 virksomheder, og du skal ligesom prøve at vinde investorernes gunst, mm -hmm. så at sige. Så vi knokler bare i de der tre måneder, jeg har aldrig arbejdet så meget i livet, tror jeg. <laughs> um, og det er også fordi, at vi, man arbejder bare for sit eget hus. Aha. Så vi stod jo bare op Og så var vores stue bare vores kontor Så det var sådan noget med så op klokken Og så arbejdede man klokken to om aftenen Og så gik man i seng Så var man klokken syv og arbejdede klokken to om aftenen Du siger det der med at du aldrig nogensinde arbejdede så, så meget Som du gjorde der Og der er du 20 ikke? Mm. Hvor gammel er du nu? 26 Okay Ser du dig selv som meget meget hårdt arbejdende Eller er du meget dygtig, så, du behøver, så ting kommer nogle gange let til dig. forstår du mit spørgsmål? For eksempel, mit er meget enkelt jeg er rigtig dårlig til rigtig mange ting. Den mm. eneste grund til, at jeg er her, det er, fordi jeg bare putter timer i det. Ja. Yeah. altså, jeg arbejder bare timerne ud, og jeg overholder mine aftaler. Yes. Det er derfor, jeg er yes. Og så er der selvfølgelig nogle små ting, som du får, jeg ikke Du har også nogle ting, du er fucking god til. Selvfølgelig, ellers ville man ikke kunne være. Men, men stadigvæk, du, men det er klart derfor. Ja. Yeah. For jeg kan se, når jeg ikke putter timer i. Når jeg, jeg, ser, når jeg ikke gør det der, det der, så kan jeg se, så fungerer det Ja. Yeah. Men hvordan vil du se dig selv? Fordi det, det er sjovt, det slår mig bare det der med, at du siger, at jeg har aldrig arbejdet så hårdt, som jeg gjort der. Jeg, kunne, altså, jeg havde forestillet mig, at du arbejdede meget hårdt de sidste tre år, for eksempel. Nej, det vil jeg ikke sige. Det er klart, de første tre år, der er mest intense. Ja, for dig. Ja, ja. ja, ja. Altså, sådan, det er stadig, der er stadig masser af arbejde, men 2016-2017 var helt ulideligt. Øhm, hvordan? hvordan? Hvordan, så din dag ud der? Hvordan så din, ser din dag ud nu? Hvis du skal forklare bare sådan, det må godt være ting, som ikke er noget med arbejde at gøre. Ja, den ja. Dengang, Så tror jeg, der var en tid under det der y der så var der en tid efter. Under y -later, der var det jo bare, at vi boede det der hus, vi stod op, spiste morgenmad, arbejdede, arbejdede i 15 timer, gik i seng, stod op, arbejdede 15 timer, gik i seng, stod op, og det gjorde vi tre måneder i træk. Og det kulminerede med lanceringen af vores Kickstarter og sådan nogle ting og sådan noget. Og mm. det var, var udmærket, at lanceringen af Soundbox International. Og så efter det, så lavede vi en masse fuck-ups. Nogle kæmpe store fejl. Øh, I sådan april-maj 2016 som gjorde, at, vi var, at virksomheden var lige ved at dø i sådan noget 12, 16, 18 måneder i træk. Um, og, og altså, at det virkelig var ved at gå galt. Så hvor man bestiller for meget, man ikke kan levere? Præcis. Man bestiller alt for mange dele. Man lægger ordre på alt for mange dele, som man ikke har penge til, og ikke har fundet ud af, hvad man skal sælge, og ikke har fundet ud af, hvad man skal producere, og ikke har en organisation til. Fordi man var blevet for arrogant. Mm. eller stortænkende. Ja, eller jeg tror bare... behøver ikke at være arrogant, bare fordi man er stortænkende. jo. Ja. Jo, men jeg tror øh, jo, overmodig, siger, overmodig. overmodig. Overmodig, det er det. det ikke af nej, nej, ikke af Det er rigtigt. Men overmodig. Ja. Overmodig. Ja. Vi synes selv, at vi var gode, og troede, at vi var bedre end vi var. Men det er Jantelån, der kommer ind, jo. Det kan man sige. Der er sådan nok nogle gange. <laughs> øhm, og så så i, i resten af 2016, 2016 2017, der. Jeg skal være ærlig at sige faktisk, at jeg ikke husker sindssygt meget. Øhm, det seneste eksemplificeret på en ret uhyggelig måde. Som, som var, at øh, vi ansat for ni måneder siden, ansat vi en, en nysen direktør til vores højtaleafdeling. Og ham interviewer Christoffer og jeg to gange her i, i februar. Mm. Og så siger han øh, i, i det andet interview, så siger han, det skulle godt at se jer igen, dreng. Og der er sket meget siden sidst. Så viser det sig, at vi har, vi har begge to interviewet ham tilbage i 2016. Og har tilbudt ham, vi har, vi har mødt ham tre gange. Og vi har tilbudt ham et job dengang. Der er ingen af os, der kan huske det. Og det tror jeg var en, en, en refleksion af, ned i de mange symptomer, som jeg kan kigge tilbage på dengang. <hømmen> men, altså som at, at, at det der med, altså... Jeg tror, vi, vi... Fordi det var Christoffer også, tror jeg godt, jeg tør sige på hans vegne. Mm. Øhm, men at og syre og stress fordi virksomheden var ved at dø i, i 18 måneder i træk. Og jeg havde mange måneder, et år, hvor at jeg har, kan jeg virkelig huske den der følelse, som jeg jo stadig godt, man stadig godt kan have en gang imellem, når det spidser til. Men den der, at man, man, man du sagde det selv faktisk, da vi lige snakkede om det der med, at, at man er så træt, at ligegyldigt hvor meget man sover, og så føler man altid, at man kan lægge sig ned og sove. Mm. Og med, man er bag på tid. Ja, og, med, og man, er, to-do-listen er bare Fuldstændig. Uendelig. Den, lige meget hvor meget du, og timer du putter i den, så er den uendelig stadigvæk. Jamen, og det var også, det var også ansvaret. Mm. Det var, at, jeg, øh, at der var 20 medarbejdere, og hver måned, når jeg mødte ind på den, den, 20. den måned, så vidste jeg ikke, hvordan jeg skulle betale løn til, dem til den 30. Og skulle til at finde ud af det. Og at vi havde taget imod et to siffre millioner beløb fra en store, og tingene var bare ved at falde sammen rundt om hovedet på os, ikke? og, madens magt maden smagte ikke er noget Og jeg ville kunne sidde her og have en samtale med dig Men i virkeligheden var jeg slet ikke til stede Øhm, og, og det er nøjere, det der med at der er sådan hele perioder man ikke kan huske og incidents man ikke kan huske det er ret skræmmende mm. øhm, og der var det også, der eksisterede ikke andet end arbejde jeg har nogle virkelig gode venner fra, fra gymnasiet, øhm, som jeg også synes jeg er gode venner med i gymnasiet og som jeg også synes jeg er gode venner med i dag men som jeg slet ikke så i et par år fordi det var bare arbejde øh, og på en, også på en, på, en, på, en, på en dybt usund måde Um, og der er stadig meget. Så, så og, og min dag der, det var jo bare... Jeg boede, jeg bodde hjemme hos mine forældre indtil jeg var 23. Øh, uh, boede i kælderen i hjem, uh, og det var bare at stå op afsted sted. Et på kontoret. Spise noget morgenmad fra 7-Eleven på vejen. Arbejde derinde ind til klokken. Kom hjem igen klokken 9 om aftenen. Spise aftensmad. Gå i seng. Gør det samme igen og igen og igen. Og så rejste vi meget til USA og teamet derover og sådan nogle ting. Um, men det var ikke et uh, det var ikke et godt liv. Uh, jeg tror godt, det. Selvom er så det helt... ud ser godt ud. Ja, ja, helt sikkert. altså, de, jeg, jeg, vil ikke, jeg ikke påstå nødvendigvis, jeg vil ikke påstå, at jeg fortryder det hele. Men det er jeg jeg det. At, faktisk præcis det, jeg skulle til at spørge dig om. Det var, fordi det er jo rigtig svært at fortryde. Fordi noget af det, største af det er grund til, hvor du er et andet sted end nu. Jeg fortryder det, jeg synes, jeg fortryder det ikke. Jeg fortryder, at jeg synes det skulle gå så hurtigt. Ja. Og At du og, ikke var til stede i nuet. Ja. Og at, at jeg havde så meget, fordi at virksomheden gik fucking godt, ikke? Mm -hmm. Vi tit oplevede omsætningen fra 2015 til 2016. Men var det ikke ligegyldigt om det gik godt, hvis du havde det fucking dårligt? Jo, præcis. Ja præcis. ja. Det er det, jeg mener jeg ikke, så jeg vil hellere have at vi kunne stå her i år mm -hmm. og omsætte for 50 millioner mindre. Ja. Ja. Men at de år havde været fucking fede. Ja. ja. Og den måde tror jeg godt det kunne have været på. Mm. Hvis men ikke... men hvordan ville den kunne have været det? Hvis vi ikke har lagt så meget pres på os selv. Jamen hvem skulle fortælle dig det. Os selv? Mm. Men gør man det? Nej. Og jeg ved ikke hvordan. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke hvordan hvad vi skulle have. Altså jeg ved ikke om der findes en anden sådan virkelighed hvor det kunne have været anderledes. Der findes det der hedder psykiatre og psykologer. Ja. Vi har haft en, vi har vi har en har en coach på. Vi har haft sådan 2016, mm. som ikke er er, er er psykolog, men men som nogle gange, men som ikke er sådan en performance coach, men en coach mm. til hvordan man har det som menneske og som leder. Hmm. Og uden ham havde vi knækket. Ja. Det er, er jeg ikke et... Så øh, findes der bøger også. Hvad? Bøger. Ja, ja, præcis. Men, men han, har, han har været den afgørende faktor for, at vi overhovedet er her i dag. Er okay. Ja, det vil jeg sige. Hvor langt ned følte du, I var? Dybt ned, at vi var i hovedet ting er, En ting er øh, finansielt, jo. Ja, ja. Men, det kan man godt klare. Ja. Men den anden ting er, som du siger, at rive hovedet af hinanden. Jo. Ja, vi var ved at totalt eksplodere på hinanden. Altså, ja. Det, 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 er det, jeg, mener, være, men, når sig. man så laver med venner jo. Jamen, For præcis. hvis man ikke laver med venner, så har man stadig en eller anden professionel distance. Ja, og, altså, det, det var der ikke øh, var der ikke så meget af her. <laughs> um, og det, vi var jo sindssygt gode venner. altså, Hjalte og jeg var også øh, altså, bedste venner inden, ikke? Eller, ja. altså, så det er klart, det var, det var øh, sindssygt svært. Når ting Men du præcis. smiler stadig nu jo. Ja, yeah, ja, det var også, altså sådan, jeg kan jo godt sidde på den anden side der, og selvom Hjalte og jeg var ved at rive ansigtet af hinanden ja. dengang, så er vi jo fucking gode venner i dag. Ja. Så jeg har ikke, altså, jeg har ikke, øh, igen, på den måde er der ikke, fordi at der er noget, jeg kigger tilbage og, og fortryder helt vildt. Mm. Jeg fortryder den hastighed, men vi, øh, vi kom jo videre. Men når, når, du siger, at det var usundt dengang, ikke? Mm. Hvad er den usunde version så, og hvad er den sunde version så? Og føler du, du har fundet den sunde version endnu? 100% eller den arbejder på hele tiden? Jeg tror at hele tiden, man skal genfinde den. Fordi man finder den, og så man den, så finder man den, og Hvad, hvad den. er din definition af de to ting? Den usunde version øh, var et, et, sådan, jeg tror, en en ekstrem sådan, øh, indre pres på, at det skulle gå sindssygt hurtigt, om man skulle få fordoble omsætningen hver år øh, og, og, mere til. Og ellers så, var man en, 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 en failure. Ikke? Så et sprint var ikke et marathon. Ja, præcis. Eller jeg, tror, jeg, tænkte, jeg tænkte som, et, at vi skulle løbe et, et, marathon på under to timer. Ja. Øhm, selvom vi aldrig havde løbet et marathon før. Mm. Vi har aldrig rigtig løbet før overhovedet. <laughs> øhm, og det, det, tror jeg virkelig er en, er, er en usund version. Øhm, altså sådan, det, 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 det det, det er sådan usundt. <laughs> øhm. den sunde version tror jeg jo er at man man fokuserer på at gøre sit bedste og ikke at fokusere på et eller andet absolut tal <laughs> som man skal nå øhm. mm. og, og, og ligesom bare være og, og fokusere på processen og ikke på endemålet. mål det er jo simpelthen så fucking cliché men ja, ja. nu hedder det, nu hedder podcast også rejsen og der i, i sidste ende er det er det, er det rejsen det fucking handler om, ikke? Øhm, det, det vil jeg sige, fordi jeg tror, at hvis man bliver for fokuseret og for konkurrencefokuseret, og sammenligner sig for meget med andre, mm. så driver man bare sig selv ind i ulykkelighed. Mm. Det vil jeg sige. Så jeg ser jo, det er ligesom et lyskryds, ikke? Så har du de røde, det er dem, der dræner dig for energi, ikke? Mm. Så har du de gule, det er dem, du bare skal overstå, ja. som at sende en mail og sådan noget. Så har ja, ja. du de grønne, som giver dig energi, ja. ikke? For eksempel nogen, de får jo energi at være sammen med mennesker socialt. Så får de grøn energi, ja. ikke? så får de ja. grønne. Og nogle, de, det de, de er faktisk gul, eller nogen, ja. hvad, der er rød for faktisk. Ja. Hvis du skal fortælle mig dine, sådan der, øh, hvad er din røde ting, hvad er din gul, hvad er din grøn? For eksempel, jeg kan sige, at min rød, det er sådan noget, hvis jeg skal skrive tekster og sådan noget. Ja. Hader det, ja. dårligt til det, hader det, og jeg er for fucking stress, og det er bare rød, fuld hammer på. Gul, det er rød. bare sådan lidt, måske, du ved, der, skal bare, der skal bare ordnes nogle ting. Ja, ja. Du ved, ikke? Det skal ja. bare ordnes, og det, sådan er det. Det er ikke fordi, ja. det er sådan nice, det er heller ikke rød. Ja. Og så er der grøn, det er jo, ved det ikke, til at udspille paddeltennis, eller du ved, whatever, et eller andet. Du ved, altså. 100%. Um, hvis du skal lægge det op i nogle bokser. Godt spørgsmål. Uh, altså gul, det er klart, det er jo sådan nogle for at ordne nogle mails og få uh, ligesom tækket nogle to-do's af. Ikke? Meget basic. Um, Brød, hvad dræner mig virkelig. Øhm, jeg synes det kan være mega hårdt, hvis der er øh, konflikter imellem medarbejdere, som man skal skal. Og det er jo ikke det er ikke fordi at man har I ikke hr afdeling. Åh, men det er ikke deres, det er jo ikke kun deres ansvar. Okay. Øhm, det er heldigvis ikke sådan sindssygt tit, vi har, men det synes jeg kan være svært. Mm. Øh. Også hvis der ikke er noget, et entydigt rigtigt svar um, Noget andet der kan Hvad fanden kan ellers øh, dræne mig um, Det er et godt spørgsmål Generelt set så er jeg også Jeg er mere introvert end ekstrovert um, og Det vil sige at jeg Det at være, at være sammen med mennesker Er noget der kræver energi Af mig det er også det, jeg siger med det her med, sådan, du er med at sige med, at, at jeg er de seneste måneder med træt. Også fordi verden er åbnet mere op. Mm. Og at, så er man mere ude. Og, mm. og det gør, at det kræver mere energi for sådan en som mig, som også har brug for at være mm. enten alene eller sammen med min kæreste eller sammen med min familie, som jeg vil ligesom siger er de tre måder, jeg kan få energi på. Mm. Det er Ær, din grønne. Det er, det, det er, virkelig, virkelig grønne, ikke? Ja. Der er også andre grønne. Men, men det er sådan det er den der, hvor jeg slet ikke, hvor det slet ikke, øh, hvor jeg virkelig sådan tanker op på den sociale energi. Ja, ja, klar. Øhm, så men jeg elsker at være på kontor, og har, altså bogstaveligt talt, verdens bedste kollegaer, mm. som jeg virkelig ikke vil være for uden øhm, så kræver det også energi af mig, at, at være herinde, ikke? Og, mm. og selvfølgelig. Det også fordi, som, som, som leder, så, så, så er der nogle forventninger til en med rette. Mm. Øhm, så, så det, det synes jeg helt sikkert er en, er en ting. Øhm, men det er ikke fordi, at jeg være på kontoret af en rød for mig. Men overhovedet, det kan lige så godt være en kæmpe grøn. Men bare det generelt set at være. At være ude og at være selv. Jo, jeg kan fortælle dig en rød. <laughs> Æ, <laughs> hvis jeg skal være på en, en, en konference eller et eller andet. Ja. Hvor jeg skal snakke med en masse folk, jeg ikke kender super godt. Aha. Det, det er, er det drænende. det? Der? Ja, det kan være drænende. Interessant. Helt sikkert. Det er jeg ikke, uh... Hvorfor det tror du? Det tror jeg, fordi jeg ikke netop er mere introvert end... En, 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 sådan ikke? Altså, du virker ikke sådan for mig. Jamen, nej, men jeg kan godt lide, lide at, at, at snakke med mennesker, altså, især når jeg synes, de, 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 er fede og spændende. Mm. Øhm, så du er ikke så meget til det der, hvad hedder det? Dårligt til small talk. Small talk. Ja, det er fucking dårligt til. Det er jeg fandme også. Det er simpelthen så ringe til. Ja. Um, og jeg er dårlig til at skjule det, jeg er dårlig til det. <laughs> yeah. Welcome to my world. Det er rigtig at jeg vil ønske, at jeg ville være rigtig god <laughs> til det, fordi du, der er så mange mennesker, der er fucking gode til det, og jeg er misundret, fordi du, der er aldrig nogen, der siger, ah, det er han og nej bro, fordi han er verdensmester til, at lave pokerfjæs for small talk. <laughs> Netop ja. derfor. Det er jeg til. Oh, nej, Jeg er det er heller ikke? Det er fucking dårlig til. Hvad hedder det? Jesper, hvordan ser din hverdag egentlig ud? Fordi du har jo, der er jo forskellige ejerkredser sådan, og organisationen og alt det der. Sådan, og hvis du skulle forklare kort om det. Mm. Lige nu starter min hverdag øh, klokken 6 om morgenen. Klokken 6? Ja. Vi kan ja. ikke være venner, mand. <laughs> <laughs> øhm, og... 6? Ja. Har du børn? Nej. Har du hund? er meningen ikke, når man er iværksætter, du ved, at, at, at man så skal stå lidt senere op? Det er det, du har arbejdet hårdt for, at du kan? Nej, det, det, der er jeg ikke, øh, i hvert fald. <sikker> Folk har også det der, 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 jeg synes, den største misforståelse faktisk omkring det med at være sådan iværksætter og være virksomhedsleder, det der med sådan, at, at så bliver du din egen chef. Nej, nej, den der, den forstår jeg godt. Ja, ja, det er umuligt. Ja, ja. Men jeg, jeg mener bare personligt sådan lidt, at jeg har ikke arbejdet så hårdt for at skulle stå tydeligt op. Så jeg, sådan jeg føler, at hvis jeg skal begynde at stå tydeligt op, ikke, så har jeg misforstået den. Så jeg, det er ikke det. jeg kæmper for friheden. Ja, altså jeg tror, sådan, jeg, jeg tror sådan... Jeg kæmper for friheden, men jeg kan ikke finde ud af at udnytte min frihed. Nej, Lad okay, mig okay, sige det sammen, sammen her. Jeg tror sådan to ting. Jeg vil nemlig ja. noget, netop sige, at, at jeg er ikke sikker på, at jeg, vil sige, at, jeg, at jeg er der endnu, hvor jeg føler, at jeg skal begynde at høste gevinsten. Nej, over, det overhovedet ikke. ikke. Men altså, ja. det er et kæmpe problem. Jeg kæmper for friheden i alt, hvad jeg gør Præcis. i forhold til min værksætteri. kan ikke finde at gøre det. Men jeg kan slet ikke finde Jeg arbejder jo meget mere end alle andre. Præcis. Jeg er mere stresset end alle andre. Du alle de der forskellige ting, så du får... Så okay. jeg har ikke fanget forstået den endnu. Nej, jeg har det samme problem. Man kæmper for ligesom for at få mere tid. Snart man har mere tid, så fylder man det op med et eller andet. Ja, ja. Den, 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 lort. Klar. Men så er det også fordi jeg godt kan lide, altså jeg er effektiv om morgenen. Okay. Jeg er fucking effektiv der. Så det, jeg kan bare, jeg er god der, og jeg kan godt lide at at stå op en lille smule tidligt og, ja. og, og, og føle, at jeg, jeg kommer foran dagen. Ja, for så har du hele dagen foran. Dig. Ja, præcis. Jeg forstår det um, godt. Altså, key er også for mig at stå tidligere op. Ja. Men for mig, så kan jeg også godt mærke, det sådan noget med, så fysikken følger ikke med. Ja, ja, jeg forstår. Altså, du så er jeg for træt. Ja, og det skal man jo også. Det ja. er noget tils, ikke? Okay. Og så er det er også fordi, lige nu også igen, fordi... Så du står op som Iron Man der kl. 6? Jamen, og så er det også lige nu, fordi min kæreste, hun bor i Berlin lige nu. Aha. Og så derfor er der ikke, så er der ikke en morgen bruge med hende, nej, så kan nej. Jeg godt bare få arbejdet der. Okay. Og så typisk så sidder jeg hjemme og arbejder i et par timer, ja. så er jeg på kontoret eller ud til møder klokken halv ni, ni, og så er jeg vel på kontoret indtil klokken, så har jeg møder typisk jeg en halvdel af min uge, er vil fyldt op med møder. Synes du, at møder er noget, man finder noget ud, godt ud af, eller synes du ikke bare møder tit er bare sådan noget, du okay fedt nok? Det svinger, altså hvis du kigger, vi prøver virkelig jeg at... Jeg tror, du skulle tage kigge uh, på kamera og sige, lad mig sige det her til nogen, men det er fucking noget. <laughs> vi har jo, øh, hvis du kigger derhen på plakaten derhen, ja. der står der, vi sidder i et mødelokal i hører Samburgs lige nu, Aha. der står, could this have been an email? Not everyone loves me. Hvor står det hen? Nå, der, der, se, der, ja. der, der. Så vi har også et, et fokus om, at vi gerne vil have mindre møder. Må jeg gerne få den der med hjem? Ja, selvfølgelig mand. Ja. Øhm, vi har et fokus om, at vi gerne vil have mindre møder, fordi det kan virkelig være noget lort det kan også være sindssygt givende. Ja. Altså, jeg har møder med mit ledelsesteam hver uge, mm. halvanden time, som jeg synes, vi typisk kan få sindssygt Jamen, meget ud af. Det kommer uddannet. an på, hvilken slags møder. Helt vildt. Jeg stopper med at have møder om mandagen, for eksempel. Vi har ikke nogen møder om torsdagen. Torsdagen? Det er en regel. Ja, altså, ja. der er ikke møder om torsdagen. Ja. Der, kan du, der arbejder man. men, um, jeg synes, synes mandag er fucking god. Ja. Fordi mandag, det er den dag, du lige kommer hjem fra øh, en tung weekend. Jeg har også stoppet med at arbejde i weekendene. Ja, god idé. Øh, så weekendfri, mandag, ingen møder. Men mandag er stadig den dag, jeg arbejder hårdest. Men den er bare ikke møder Der tror jeg, vi den skal vi catches op Ja, der tror jeg, vi har meget det der med sådan teamsene. At det ja, er godt for dem, klar, vi at ind. en stor virksomhed. Ja, men så det have mening for teams teamsene, filmer, ikke? Det giver ikke mening an for Hvad, skal der ske i yeah, den her uge? Hvad der sidste uge? Hvad skal der ske i den her ligesom lige der ind til, ugen. Det gør jeg jo også, men jeg har jo ikke folk. Ja, sådan noget. Nej, nej, nej. Det tror jeg godt. Så, så tror jeg også, det mandag. jeg prøver også at arbejde hjemme nogle mandage for netop lige at komme i gang efter, efter, efter weekenden. Jeg har virkelig skåret noget på møder. Ja, det er en god idé. Jeg vil, også, jeg vil meget gerne meget længere ned, end jeg er lige nu. Det, det er lidt svært, fordi jeg, meget, du ved, jeg har meget... Hvad hedder sådan noget? Sympati og sådan noget. Altså, mm. hvad hedder det? Empati? Hvad, nej, men det er mere det der med, når man gør et eller andet, man, så man tænker man over det hele tiden. Men øh, nogle gange fanger jeg... Samvittighed. Samvittighed, tak. min ja. samvittighed er alt for stor. Så mange gange, når jeg ikke kan, eller aflyser, eller whatever, eller siger nej. Eller, sådan. nogle gange siger jeg også nej til en måde. Ja, ja. Nej, vi kan ikke have et møde. Altså, man, altså, man kan føle altså, sig altså, Never. Ja, yeah, never. Yeah. What? Og, du ved, og det er ikke mig som person jo. Men jeg har fundet ud af, at hvis jeg skal være den bedste version af mig selv, for de mennesker, der holder af mig, ja, ja, og jeg præcis. holder af, så kan jeg ikke blive ved med at køre mig selv sådan der jo. Det er det, jeg mener med, den der ikke er at ja, være noget for eller ikke det, at være det der for med, nogen. Ja, præcis, fordi det kan du ikke jo. Præcis. Helt enig. Ja, så, så, det svinger meget, ikke? men jeg, jeg prøver, synes, at hovedet en af de møder, jeg har herinde, er værdiskibskabende, og især de, jeg har, hvad nu har jeg, en, har jeg en, en team med hver dem, der sidder i mit team, mm -hmm. og det er altid helt vildt Ja, yeah. hvad gør du så, når du har fri, og hvornår har du fri? Typisk har jeg fri klokken, vil jeg sige, i dag, så er det vel klokken 6. Klokken 6? Ja. Yeah. Shit. Øhm, tror jeg, det er omkring, ikke? Mm. Og så øh, svinger det meget, øhm, hvad i, i i den her uge har jeg... I dag, når jeg har fri, har jeg et møde i min anden organisation, Saga, der. Ja. Øhm, så det, det går aften på i aften. Mm -hmm. og så skal jeg mødes med en ven til en drink efter det. Mm. I går så jeg Matrix og spise indisk mad med to venner. Mm. Øhm, og så, så ellers vil jeg sige generelt set, altså min, min. mine store interesser, er, øh, ud over arbejde, er, er umiddelbart sådan, øh, mad og musik. Mad og musik? Ja. Okay. Det tror jeg er sådan mad, så det... Der det, passer ja. vi rimelig godt sammen. Det er fedt. Ja. God bond. Øhm, men um, jeg, jeg synes, noget af det mest afslappende, en kæmpe grøn, mm. jeg, apropos samtalen før, noget, der giver mig energi, at lave mad. Det synes jeg total. er fucking fedt. Total. elsker det. Øhm, og også gerne sammen med venner. Det er også meditativt for mig. Helt vildt. Ja. Så sådan, det er ligesom sport, faktisk. Jamen, fuldstændig. Mm. Så fx næste lørdag, der har jeg en middag sammen med ti drenge, hvor fem af dem kommer hjem til mig klokken et, og så har vi forberedt menuen. Uh, vi laver, kommer vi til at lave fem-seks retter og har vin og alt sådan noget, og så giver vi den bare gas. fuld gas, og det bliver ah, så dejligt. Det er, det er også det, corona ligesom har mindet folk om, ikke? Jamen præcis. Det der med, at, jamen det gjorde vi nemlig under corona, der havde vi fredagsmiddag ja, med ja, mig hver fredag. corona har, har været godt for mange ting, især i Danmark, fordi vi er så væk fra alle, og hvor vi sender folk på plejehjem, og hvor vi gør alle ja. mulige ting, du ved, sådan der, du ved, nej nej, det er hyggen ja det er alle de her ting, de er vigtige. Det, er det. I, Under corona, der kørte vi nemlig sådan, i min tætte sådan, vennegruppe, der lavede vi middag hjemme hos mig hver fredag. Det ja. er fucking hyggeligt. Så nice. Det er det, det er det. Hvad hedder det? Jeg har skrevet en note ned, ikke? Ja. Så skal vi tage den til lidt tilbage? For jeg kan rigtig ja. godt lide, da du blev lidt dyb og lidt... Du, ja. og Jeg kunne mærke, hvor du trækker vejret lidt dybere, og du sætter dig tilbage med armene og reflekterer og sådan noget. Jeg læste noget, der var ret interessant, som jeg synes, det er fedeste. Det er virkelig også noget, jeg har lært med tiden, det her med ens ego og alt mm. sådan noget. Øhm, jeg læste et eller andet sted, jeg kan ikke synes, hvor det var, med at der var meget, der ændrede sig, der du lige pludselig sådan der, tror der noget med, at med, ligesom medarbejderen fik lov til ligesom at sige, hey, ikke kun til dig, men til ja. os andre i ledelsen, og sådan ja. noget, ligesom, hey, I fucked up, og I ja. gør det her forkert, ja. og det her forkert, og sådan noget. Kan du fortælle mig lidt om den tid, og hvordan det kommer op at stå, og hvad det har gjort? Helt sikkert. For jeg synes, det er meget interessant, fordi det er sådan noget, at det ser man ikke, i særlig mange virksomheder. Nej. Fordi der skal chef ikke være sårbar, og der skal chef ikke få at vide, ved, hvad han gør forkert og sådan noget. Hun del af mine medarbejdere har skulle se mig græde. Øhm, ja. Øh, ja øhm, jeg tror, hvornår startede det? Jeg tror, det er sådan, for alvor starter faktisk lidt tilbage i den krise, som jeg snakkede om tidligere, der hvor vi fik bestilt for mange dele af virksomheden, var ved at gå helt af helvede til. Mm. Øhm, hvor jeg husker, at jeg var... <clears throat> Altså det var rimelig galt. det var rimelig galt på det her tidspunkt. Det var sådan noget med, at regninger blev ikke betalt, indtil der var en kassovarsel. Og det var sådan noget med, altså, jeg kom ind som sagt den 20. og skulle tænke over, hvordan fandt noget løn til den 30. Medvejenden fik løn hver gang, men, men det var sgu presset tit. Hvad fik I? Øh, ikke altid. <laughs> øhm, og jeg kan huske, at jeg var på ferie i en uge i et sommerhus i Søsjælland, eller et eller andet med mine forældre. Så altså, når jeg sådan, jeg tror dag nummer to eller andet, så får jeg et opkald fra Hans, som jeg startede den der øh, virksomhed med, med de ældre tilbage, mm. og som er chef for vores sådan, øh, people, øh, HR-afdeling i dag. Og så siger han, Jesper, du bliver nødt til at gøre noget, fordi folk kan godt mærke, der er noget galt. Mm. Og så siger jeg, okay, og så går jeg i tænkeboks over, hvad jeg skal gøre. Og så sætter jeg mig ned, og så gør jeg noget, som jeg ikke har prøvet før, og som jeg aldrig rigtig har gjort på det her tidspunkt på samme måde, fordi jeg er sådan lidt især i den gang, var jeg ikke et øh, menneske, der var særlig god til at vise øh, følelser sig overhovedet, sige ordet føle, og var sådan en maske. Mm. Ja. Øhm, men jeg satte mig ned og skrev en mail til alle, hvor jeg skrev, at øh, kan jeg alle sammen? Jeg tror på stavlige at jeg skrev det her. Jeg kan finde øh, jeg ved godt, det er træls, når der ikke er nogen penge. På engelsk jeg det godt Men jeg ved godt, det er træls, når der ikke er nogen penge. Men sandheden er, at der er ikke nogen penge, og der kommer ikke til at være nogen penge i et stykke tid. Men hvis det bliver, så er jeg sikker på, at vi nok skal løse det i fællesskab. Og der var jeg også ret sikker på, at der var mange, der ville sige op. Men jeg kom tilbage på kontoret mandag efter. Og der var ro. Fordi folk havde forestillet sig, mennesker forestiller sig altid de værste ting. Okay. Øhm, og selvom det her var rimelig skidt, så var jeg stadig åbenbart bedre, end mange af dem havde forestillet sig. Og bare det, at jeg åbnede op, gjorde, at det gik fra at være sådan mit problem, mm. til at være alles udfordring. Mm -hmm. Så der var ikke sådan en kæmpe krisestemning. Alle var ligesom bare snudet i spor, og så skal vi ud af det her. Og alle blev. Og så kom vi ud af det til sidst. Og jeg tror, at det medfødte, også for en det, så senere han arbejdet med vores coach der, Morten, en kultur omkring transparens og, og, og sårbarhed, øhm, som sådan nogle af vores allervigtigste værdier, som virkelig går på tværs af, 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 af alting, vi gør. Øhm, så jeg har fået nogle voldsomme. Skideballer en engang imellem, især hans faktisk, mm. øhm, som jeg jo er chef for, mm. men derfor har de været vigtige. Mm. Og jeg kan altid stole på ham til at rette mig tilbage på snoren, når jeg er på vej ud mm. et eller andet sted. Øhm, fordi så ringer han og, og siger, nu du med lige her. Og så ved jeg. Øhm, og vi har også fået det i, fra medarbejderne i ledelsen flere gange, hvis vi har været ved at tage nogle forkerte valg for virksomheden. Kulturen, så har de også sagt til os, at de ikke ved hvad fanden vi har haft gang i. Og det er virkelig noget vi vi værdsætter højt. Og vi har den dag i dag har vi flere sådan avenues, hvor de kan give feedback ned og, og gøre det. De kan selvfølgelig komme til os altid mm. og tage møder med os, men det kan vi også godt forstå, kan være lidt voldsomt, mm. øhm, fordi der er jo noget magt, selvom vi kan gøre alt hvad vi kan for at være åbne, så kan det jo godt forstå, at det, der er noget magt. Mm -hmm. Så vi har også øh, sådan feedbackformer. Hver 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 uge bliver der sendt et spørgeskema ud til medarbejderne. Ja, really? Hvor der er, hvad er nu er der et spørgsmål, som kan være sådan noget, der var en strategipræsentation, gav det mm. mening, det der blev sagt, mm. og hvad er nu er det, hvor glad er du for at være i sandbox for en skala fra til 11. Mm. Men så er der også altid en, hvor de kan svare, anything else you'd like to add. Mm -hmm. Og hvad end folk svarer der, så bliver det lagt ud åbent, så alle folk kan se det. Aha. Også vores svar. Aha. Og nogle gange kan de jo også skrive, jeg, synes, jeg fatter ikke, hvad der er blevet gjort i det her område, eller hvad ledelsen har gjort her. Ja, ja. Og så smider vi det åbent ud Så transparanthed og Transparen sårbarhed Og åbenhed ja. og sådan noget Hele vejen rundt ikke? 100% Hvad giver det? Tillid. tillid Tillid? Fucking meget tillid Det er sgu nummer et um, Fordi lad os sige sådan ja, sige, hvis, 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 Lad os sige hvis vi arbejder sammen Du og jeg mm. Og vi ikke rigtig sådan følte at der var fuld åbenhed Imellem hinanden mm. Hvis der så var øh, Et par uger i træk Hvor jeg begyndte at lægge mærke til At du gik klokken to Mm. et par uger så ville jeg måske være sådan hvad fanden interviewer han til et andet job eller yeah. prioriterer han ikke arbejdet højt eller et eller andet men hvis det, var, at vi havde, at hvis det var at vi vidste at vi kunne stole på hinanden til at fortælle hvis der var noget mm. så så ville den bekymring ikke være der og så behøvede vi ikke at have den samtale om hvorfor går du klokken to fordi mm. jeg ville vide at hvis det var noget jeg skulle bekymre mig om yeah. så ville du komme og sige det til mig og så er der også mere ro i maven til ja Bare ja, mere ro i ja. maven, ikke? Det det, det, vi gerne vil have. Jeg håber, vi det den, jeg håber vi, at vi kan skabe både medarbejderne imellem, og også fra ledelsen til medarbejderne, at de, at de ved, at de kan stole på os til at sige, at hvis det skulle gå skidt, så skulle vi komme og sige det til dem, og at de kan komme og være, give os feedback også. Klar. Og vi har også for eksempel, når vi har... når vi har vi har ikke mus-samtaler, men vi har hvor nogen, der hedder, noget, der hedder feedback and samtaler Um, hver 6. måned i sandbox, hvor lederne giver, uh, uh, hvor der altså, er en feedback-samtale. Mm. Og der går vi, også op, går vi også op i det her med, at det ikke bare er fra leder til medarbejder. Så medarbejderne er også ude og en feedback fra sine kollegaer. Aha. Og dem, de arbejder sammen med, og også nogen der ikke er i deres team, men som de arbejder sammen med. Mm. Og så får de selvfølgelig feedback fra deres leder, men der er også en del af samtalen, der er, at medarbejderen giver feedback til lederen. Um, så vi prøver virkelig på at skabe det der sådan hele vejen rundt. Ja, det er fedt. Ja. Så føler alle folk også, de har en, øh, altså, de har en rolle. En stemme. Altså, en stemme og sådan noget. Ikke? Præcis. Det, det, går vi virkelig, virkelig meget op i. Det er godt. Du har solgt den i hvert fald, hvis jeg, jeg skulle arbejde her, hvis jeg på et tidspunkt, det går helt sløjt. Øh... Du ringer bare. <laughs> du ringer bare. <laughs> jeg har faktisk tænkt tit over, der, om jeg vil om jeg ville kunne passe ind i en virksomhed. Ikke? Fordi på mange punkter, så tænker jeg, på at tænke på, hvad jeg bare have selv kunne. Ikke? Ja, ja, præcis. Og så på andre punkter, så tænker jeg sådan, fuck, det har været svært for mig. Fordi du, ved, man har jo altid været vant til at være ham, der bestemmer jo. Ja. Og lige pludselig, så skulle man sådan... Åh, det kommer også meget på, hvilken rolle, ikke nogen steder kunne få en ret fri rolle. Det er også noget, ikke? det, ikke? Det er også det, men du ved, det bliver meget spændende på et tidspunkt. Man ved aldrig, på her, på her. Det, det er også, ja, der er en også... vigtig ting, der er en, der spurgte mig forløbet, sådan, hey, hvad gør du? Altså, nu, nu, er du den eller du laver stadig dit, du er, Tænker du ikke nu. På et tidspunkt er du ikke hot med eller er det mm. siger jo, jo, jeg har planer for, hvad jeg gør. Ja, jeg skal Allerede inden det kommer. Ja, helt sikkert. Det skal man have jo. Er det ikke rigtigt? Jo, man skal jo. altid være, være langt til foran. Hvad hedder det? Jeg gider ikke snakke så meget om corona, ikke Nej. men en lille smule. Kom med. Bare en lille smule. Det går jo helt amok for jer under corona. <laughs> Og nogle andre virksomheder, så går det helt den anden vej. Ja, altså... Det gør i hvert fald er nok om, omtalemæssigt. Omtale ja, men hvad med salgsmæssigt? Meget stabilt. Ja, er det bare det? Okay, sygt. Jeg troede nemlig, at... Nej, meget bare. Nu var folk sådan at, uh, nu laver vi vores egen fester, så vi køber. Og umiddelbart meget... Uh, der okay. er ikke så stor forskel. Okay. Vildt nok. Hvor tror du det? Fordi jeg tror, at vi får helt sikkert et, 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 et bump op, ja. når klubberne lukker, og når barnet lukker, og folk ja. holde deres egen fester. Til gengæld taber vi også rigtig meget omsætning, når festivalerne lukker. Aha, selvfølgelig. Festivalerne, det er dem, der er ligesom rykker, ikke? Jo, oh, der rykker nok et par tusind højtalere så og sådan en roskilde festival om året, år, ikke? Altså ellers. Sygt. Hvad hedder det? Da du først fik alt det der kritik, ikke? Ja. Hvordan reagerede du? Ikke ude, ude, blandt folk, men sådan i bag lukket dør. Jeg kan huske, da det rigtig startede, det var faktisk inden corona den første gang kom, og hvor det også var ret voldsomt. Øhm, det var 2019. Og vi bliver ringet op, vores kundeservice bliver kontaktet af en journalist, som vil lave en historie om, at der er nogle beboere i Nørrebro Park, der har oplevet noget larm fra soundboxes. Øhm, og vi snakker om det internt, og vi, selvfølgelig skal vi tage interviewet, det gør vi altid, vi stiller altid op. Øhm, og vi snakker lidt om, sådan, hvad jeg skal sige, og vi kommer frem til sådan en, en, en messaging, som vi er ret trygge ved, og som sådan journalisten fra politikken også har meget positiv omkring. Og sådan noget. Det vi siger er basically bare sådan, hey, vi er selvfølgelig kede af, hvis det forstyrrer, mm. øhm, men vi anbefaler, at, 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 hvis det forstyrrer, at man så går ned og snakker med de unge, fordi de er faktisk rigtig søde, mm. og de vil nok gerne skrue ned. Mm. Det jeg tænkte vi var sådan rimelig home safe. Ja. Yeah. Altså, og så sagde vi også, de spurgte de også om noget, hvorfor høj musik, så høj musik er med til at gøre fest til noget specielt, det er det. Mm. Øhm, og vi tænkte, det var sådan ret home safe messaging, og at det kunne der da ikke være nogen, der synes noget negativt om. Men fuck, hvor tog vi i fejl. Altså, helt vildt. Fordi at, øh, sådan noget slut juli, jul, og igen, jeg på, jeg, jeg, sådan nogle ting sker altså lige, når man tager på ferie. Så jeg lige taget på ferie med min kæreste, og så, når vi lige er landet i Venedig eller et eller andet, eller, også, eller så er vi faktisk nede hos hendes forældre, jeg kan ikke huske det. Øhm, og så offentliggør politikken den her artikel og deler den på Facebook. Og der går øh, 10 minutter, så kommer den første dødstrussel. Øhm, og der kommer en til, og nogle ting. Øhm, folk der skriver, at jeg skal hænges på, på jul og stejle, som er sådan en ting, man gjorde i middelalderen, hvis en henrettelse i sig selv ikke var ydmygende nok så skal man også kroppen op og hang den på sådan en pinde. Wow. Uh, og det var der folk, der skrev. Uh, og der var også andre, der var fordret til, at man skulle vente til, at jeg fik børn, og så skulle man møde op foran min adresse og chikanere mig af mine børn, og man skulle finde ud af, hvor jeg boede, var der også mange, der skrev, og sådan nogle ting. Uh, og det var fucking hårdt. Jeg bare havde det ikke godt den aften og jeg må ringe til Morten, vores coach der og sådan ting, og snakke med flere forskellige folk om det. Fordi det er en, øh, det er en ret voldsom, sådan emotionel oplevelse, når man har startet en virksomhed med et mål om at skabe en, glæde. en sindssyg god en sindssyg yeah. arbejdsplads, med nogle gode oplevelser med musik, og så lige pludselig er der 15 mennesker, der vækker et opslag om, at man bør henrettes. Det er virkelig ambivalent, ja, Det er ret syret. Og det var helt, det var, det var, det, det var virkelig voldsomt. Øhm, og først blev jeg ked af det. Det, det gjorde Blev du mig. bange? Nej, jeg blev ikke bange for, at Anne Grete ville komme og slå mig ihjel. Nej, nej. Men jeg blev ked af det. Ja, fordi jeg ikke sådan, jeg ser ikke mig selv som et særligt sådan, jeg er ikke et menneske, der normalt har særlig mange konflikter med folk. Nej, nej. Jeg er sådan ret stille og rolig og kan godt lide fred. Ja. Øhm, og lige pludselig var der så mange folk, der, der skrev, at de havde mig og, og alt sådan noget. Ikke? Øhm, og det var fucking hårdt. Men det var jo også lidt, ærligt talt, også lidt et, et, et wake-up call på en eller anden måde. Mm -hmm. Fordi at, om det aldrig kan være vores ansvar, hvordan en, en, en kunde bruger produktet, det er ligesom det fører af en bils ansvar, hvor hurtigt bilen kører. Ja, ja. Så har man som producent et ansvar for at opfordre os, og så gøre, hvad man kan for at sikre hensynsfuld brug og hensigtsmæssig brug. Mm -hmm. Og det havde vi ikke været hurtige nok til at tilpasse til. Fordi da vi startede Soundbox, så tænkte vi jo bare, at det var en festivalhøjtaler. Mm. Og der er klart, der markedsfører man jo på, den er højt, den kan tåle tæsk. Ja, ja, ja. Og, og lige pludselig spredte det så hurtigere og til bredere sådan use cases end festivalerne, end vi havde forventet. Mm -hmm. Og der var vi ikke hurtige nok til at tilpasse os markedsføring. Og derfor var der også et et, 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 altså et ansvar, som vi ikke havde været voksent. Og om end det aldrig er aldrig acceptabelt, at, at, at dødstrusler er det straks sprogbrug, som ja, ja. vi så. Um, så, så, var der også et ansvar, vi måtte erkende, vi ikke havde voksen. Og så, det startede, det var ligesom bare, der var bare et par artikler der, jeg var i podcast og sådan noget. ting. Men ja, så kom corona, og så juni sidste år, så, så gik det lige pludselig stærkt. <laughs> så hvad, er det, hvad har I for eksempel gjort for at og ligesom... Fordi jeg sidder og tænker, når jeg tænker musik for eksempel, du var gangstermusik, og jeg tænker Playstation, du, ved, du spiller et eller andet spil, hvor du smager folk og sådan noget. Og ikke fordi folk går ud bagefter, du ved at gøre det, men så er der jo masser, der siger, men det er de der gangster rappers ansvar, og det er dem, der gør sådan, at folk må har lyttet til det hele livet. Jeg render sgu da ikke rundt der. Nej, præcis. Og opfører mig. Um, der er faktisk også bevist, at især for eksempel en computerspil har den modsatte effekt. Jamen, det um, er, jeg det ja. tror så, jeg godt på faktisk, for så kan du gøre alle de, de psykopatiske tanker ind i spillet, du ved, <laughs> og så, når du, så har du fået dem ud, så behøver du ikke gøre dem i virkeligheden. Nej, hvad hedder det? Men jeg tænker bare sådan lidt... Om det er jeres ansvar, forstår du, hvad jeg mener sådan lidt? Altså, det er jo... Det, jeg synes, det kan, det kan aldrig være vores ansvar. Det er ligesom, at, at, at igen... Jeg synes, bilen er den bedste sammen. der, er en, hensynsfuld måde, en hensynsfuld ja, ja. måde at bruge produktet på. Og der du er laver en, en, hurtig der bil, en okay, så hvad så? Præcis. Altså, skal du så køre hurtigt i den? Nej, du skal uh, bruge den okay, nogen, okay ja, præcis. præcis. Ikke? Øhm, og det fører han til ansvar. Ja. Men, øhm, og, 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 vi kan jo gøre vores for at sikre hensynsfuld brug og hensynsfuld brug. Så det, vi har gjort, er, at vi har implementeret noget mere messaging sådan mm -hmm. på boksen. I manualen og sådan nogle ting Om at man skal være hensynsfuld mm. Vi har lavet pop-ups i appen mm. Hvor at vi har sagt Det er sommer og godt vejr Det er dejligt mm. Men husk at være hensynsfuld Vi har lavet guides til hensynsfuld fest mm. Vi har lavet kort over København Der viser hvor man kan tage hen Og spille ah, okay, uden okay. at forstyrre for meget um, Og så har vi prøvet rigtig meget At komme i dialog med kommuner mm. Om at lave nogle områder Og, og, og lave noget fællesmæssigt omkring det her Men det har været rigtig, rigtig svært Og det er jo det der kan ske nogle gange Som er rigtig rigtig ærgerligt Det er mm. de enkelte dårlige mm. eksempler ødelægger det for de mange. Og det synes jeg bare er ærgerligt, fordi det er super. Hele, altså alt det, I gør og har gjort, og alt det, I har været med til at... Prøv at høre, på, ikke, som folk slet ikke tænker på. Ikke? I har jo været med til faktisk måske at få rigtig mange mennesker gift, ved, og få mange mennesker til at få børn, fordi mm. de måske har mødt hinanden til en fest. <laughs> Vi har fået breve omkring sådan noget der. Det, det, det kan jeg jo godt forestille mig. Kan det du føle mig så. sådan? Ja, ja. Fordi I, I er jo med til at gøre noget, hvor I bringer folk sammen. Helt sikkert. Ja. Og den del det er noget, af det... Synes den del af det du, bliver der ikke fokuseret på. Nej, nej, nej. Jamen, jeg tror også, at man skal huske på, ikke? Altså, de uger, hvor weekender, hvor der har været allerflest klager i Danmark mm, mm. på støj. Mm. Der har været 400 på en weekend, ikke? På tværs af hele Danmark under corona. Ja. Der er 60.000 sammenbrugs i Danmark. Langt hovedandelen opfører sig rigtig, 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 rigtig fint. Ja, det er en rimelig høj procentdel. Um, og det, og det er jo også det, vi ser nogle gange, som vi synes er ærgerligt, det er, mm. at, at det, og så bliver det også sådan, så bliver det sat ud på en hel generation, mm. at ungdommen er hensynsløse. Ja, ja, ja. ja eller ja, ja, ja. respektløse. Men, men den kan, det, det er en helt anden slags, synes jeg. Ja, ja, ja. Men, jeg forstår men, godt, at du mener, at det er jo ikke jeres skyld, at de er det. Nej, men jeg tror, at det Fordi mener Fordi jeg det synes, er det. de er. Du synes, de er? Ja, ja, ja. Nå, okay. Ja, det, men det er jo bare en klassisk. En ting er, i Danmark er vi meget og men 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 de nyere generationer, der er det blevet endnu værre. Ja, okay. Ja, den er blevet endnu værre. hvor jeg ser altså hvis jeg hvis jeg tager toget for eksempel. Ja. Så er der folk der ikke rejser sig op for at give deres plads til en ældre. Kvinde. Ja, ja okay, ja, fair. Fair. Så, så, så det, jeg mener det. sådan lidt, hvad fuck er det for noget? Det er enig men jeg synes, det stadig er, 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 ærgerligt at, trække det på tværs af en hel generation. Selvfølgelig, selvfølgelig, men, men, men jeg vil være ærlig at sige, jeg synes jo, jo nyere, hver generation, det bliver bare mere og mere og mere fucked up, men det, det, er, ikke, det er ikke en samtale, vi skal have her, men, ja, det var, det var. men, men øh, jeg forstår godt, hvad du mener med det til ja. gengæld. Men her på, øh, på faldrevet, ikke? så vil jeg gerne lige øh, køre lidt, øh, er det sager? Ja. Altså det nu man udtaler det. Ja. Hvad var hele missionen med det, og hvordan kom det op at stå? Jamen, uh, Saga er en bevægelse, der vi har startet for at, at få unge mere hørt ja. og, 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 i vores samfund og mm -hmm. i vores demokrati. Mm -hmm. Og jeg tror, det er, er kommet som lidt en resultat af, at, at ja, at, altså, Danmark er jo er et fantastisk land. Mm -hmm. Altså og når, når vi øh, vokser op her i Danmark, ikke, så ja. står vi jo sådan på ryggen af flere generationer sådan hårde arbejde, som har gjort, det, at vi i dag er et af verdens rigeste, vi er et verdens frieste, og vi er sågar et af verdens sådan, lykkeligste lande. Mm. Det skal vi være stolte af. Mm. Det skal vi jo også, altså sådan, apropos det her med respekt, skal vi også være taknemmelige for. Mm. Men jeg tror, at grunden til, at vi har synes, at der er behov for sager, mm. er fordi, at øh, synes, der er lidt en tendens til, at øh, fortidens succes, måske gør, at vi lukker øjnene lidt for fremtidens udfordringer. Fordi at øh, der er nogle problemer, som, som, vi står over for i dag, mm. som vi ikke synes, vi gør, gør nok ved. Og det er sådan nogle ting, som at aldrig har flere børn og unge været indlagt med psykisk sygdom, end de er lige nu. Mængden af unge førstegangskøbere på boligmarkedet er halveret i løbet af de seneste 40 år. Og din og min generation... Hvad er din med lige præcis den? Det er blevet umuligt at komme på boligmarkedet. Okay. Øhm, som, som, som ung og som første gang køber ja. og din og min generation vores generation er den første generation siden 2. verdenskrig der står til at blive fattigere end vores forældres mm -hmm. øhm, og det havde ikke behøvet at, at være sådan her på mange måder tror jeg og jeg har ikke engang nævnt klimaet endnu øhm, men jeg tror at en af de årsager til at det er blevet sådan er fordi at unge er, er blevet sådan det man kalder en demokratisk minoritet der er mm -hmm. ikke så mange af os mere mm -hmm. Fordi at øh, vi lever længere og længere. Uh -huh. Tak øh, for det. Det er, er skide godt. Øh, tak Gud for det. Vi føder også mindre og mindre børn. Og det gør, at øh, når du og jeg sidder her, og, og vi har den her samtale, så over halvdelen af stemmerne i Danmark, de er hos de plus 50-årige. Uh -huh. Mens unge under 30 år, de har kun 18 procent. Uh -huh. Og det gør jo, at, at politikerne, som jo i høj grad har i sinde at blive valgt igen, de laver politik til de ældre øh, og lytter ikke nødvendigvis til, til de unge. Mm. Eller det kræver i hvert fald, at, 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 at hvis ungdommen skal høres, så skal vi samles. Men vi har sådan en mærkelig skis, vi har sådan en mærkelig problematik i Danmark, hvor at vi har faktisk aldrig været mere samfundsengagerede, end vi er lige nu. Fordi 76 af danske unge har en klar mening om, hvor vi skal hen mm. som samfund men kun 0,8% af de danske unge er medlem af et ungdomspolitisk parti. Og det er det, vi prøver med, med Saga. Prøver vi at skabe en ny form for sådan uh, demokratisk eller politisk bevægelse, som løser nogle af de udfordringer, vi ser mm -hmm. ved de ungdomspolitiske partier, og som var til, at vi ikke selv gad være med i dem. Mm -hmm. Og så prøver vi og derved at få flere unge engageret i vores demokrati. Yeah. Og så prøver vi også at forstærke ungdommens stemme i demokratiet, og sørge for, at nogle af de problematikker, som ungdommen oplever, som vi mener, der ikke bliver set lige nu endnu, end nok fra magthaverne mm. at de bliver set, og der bliver lavet løsningsforslag til dem. Så det er sådan det, vi er her for. Så vi prøver at, at, at kommunikere. Vi er ikke partiorienteret. Vi er partineutrale. Mm. Vi kæmper for de ting, som flest unge går, går op i. Øhm, så prøver vi at kommunikere politik på en ny måde, hvor det ikke behøver at være gråt og kedeligt. Mm -hmm. øhm, og vi prøver at gøre opmærksom på det faktum af, at der er der er politik i, og, og, om, i mange ting, og der er indflydelse i mange ting. Mm. Øhm, og så prøver vi at gøre engagement fleksibelt. Så hvis man skal engagere sig i politik lige nu, så kræver det typisk flere timer om ugen. Mm. Og så også kan du gøre det med et klik på din telefon. Hvis det er. Du kan også engagere dig dybere, men du kan også gøre det på en klik på din telefon. Og så prøver vi at kommunikere det igennem, hvad vi ser som vores generations demokratiske rollemodeller. Så vores ambassadører, som vi godt kunne tænke os, at du bliver en af, jer og også Esben Bjerre mm. Mathias Sanka. Mm. Camilla Falkenberg, Nagin Ravant, mm. øhm, virkelig mange sindssygt seje folk, som, som vi synes repræsenterer ungdommens stemme, mm. og har involveret sig og har vist evnen til at samle ungdommen om en sag. Mm. Dem håber vi på, at vi i fællesskab kan, kan vise ungdommen, at der er behov for, at vi engagerer os i vores samfund og bruger vores stemme oftere end hver fire år. Klar. Og så på for at forestille at det miljø, jeg kommer fra, der er det endnu slemmere. Præcis. Ikke, der det kan jeg forestille mig. Altså, jeg er faktisk, det, er, det der, du snakker om, det er genialt. Altså, det skal vi bare finde ud af. Det er glad for, at du synes. Det vil man gerne give sig tid til, Det er fucking glad for, at du synes. Det er virkelig, det er godt, at der er nogen, der går for os med sådan nogle af ting. jeg er faktisk lige blevet kontaktet af KL og, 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 alt det der. Ja, ja. I forhold til, jeg ville bare gerne have, at jeg skulle lave en kampagne for, at der er flere, der skulle stemme til ja, kriminalvalget. Det er, dem har vi været inde og snakke med også. Det var bare sygt, at hvor de kontakter mig. Ja. Og så jeg mener jeg, men nu når jeg tænker det over det, reach, så, så forstår jeg det godt, ikke? Fordi du ved, jeg har, altså, jeg har jo altid været ligesom alle rødderne, jo. Præcis. Øh, og jeg har da også udviklet mig rigtig meget med alle andre, ikke? Men du kan stadig tale ja. til Ja, ja, men jeg er dem, jo stadig mig dem. selv, jo. Jeg Du er stadig autentisk. Jeg er stadig en gavet dreng. Ja. Det vil altid være. Jeg er stadig ja. en, du ved, Men det er også derfor, at jeg kan tale med de drenge. Præcis. Altså, og, og, og lære dem og fortælle dem om mine, de ting, jeg går igennem. Fordi der er ikke nogen i sidste ende, der gider at rende rundt og ikke føler sig en del af samfundet, eller præcis, du ved, eller og lave ballade, og whatever, alle de der ting. Det, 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 det er ikke det, folk er skabt til i sidste ende. Det er heller ikke det, forældrene for det meste, du ved, lærer folk, ikke? Præcis. Følger der nogle, nogle få, der er, men, øh, men den er helt galt. Så runner det igennem family tree. Yeah. <laughs> Hvad har det? Gennem, ja. Det er trauma. Ja, præcis. Nå, skal vi lige køre, de, øh, køre de det sidste igennem? Så vil jeg heller ikke tage for meget din tid. Men jeg synes, den sådan? her den er rigtig vigtig i forhold til, når vi slutter af på sådan en lidt mere business-agt. det. Men det korte svar. Yes, jeg lover at være effektiv. Er du Jeg du har, har sådan en klokke. Ej, du, øh, Det bedste mentale værktøj for dig... At skrive øh, mine tanker ned 10 minutter hver morgen på at bare skrive, hvad der er i mit hoved. Hvad bruger du det til? Det er for tømt hovedet. Okay. Det bedste computerværktøj? Eller sådan, du ved... Ja. F app? Øh... Superhuman er en e-mail-program, som er langt bedre end de klassiske e-mail-programmer. Og hvorfor? Hvorfor? Det er hurtigere, og der er flere sådan øh, shortcuts og sådan noget. ting. Okay. Men jeg bruger bare på Outlook. Det, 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 er for det at lave e-mail til virkelig lidt, lidt mere som et computerspil. Okay. Jeg kan godt dig. Fysisk værktøj. For eksempel, jeg har paddeltennis. Så går jeg ud og spiller paddel, og så tømmer jeg hjernen, Du bliver fysisk mere, og du ved, og Bare generelt styrketræning. Styrketræning? Gerne med kropsvægt. Bare træn body. Gerne med kropsvægt. Så du bliver helt atletisk. Ja, ja, okay, okay. Jeg har ikke nogen penge til at starte min virksomhed. Hvad gør jeg? Det er om hjælp. Hvorhen? Vi spurgte vores venners forældre om, om hjælp, vores forældres venner, alle der lavede noget med penge? business. Nej. Hvad skal man så? Skal man sælge dem en drøm og gå sammen med nogle andre? Ja. Yeah. Der lavede jeg svar. <laughs> det er et godt svar. Rigtig fucked up. Det er et godt svar. Skal man arbejde 70-80 timer om ugen for at blive en succesfuld iværksætter? Nej. Hvorfor? Fordi at man er alligevel ikke effektiv de, seneste, de sidste 20 timer af det. Og det er langt bedre at bruge noget tid på at tænke over at gøre det rigtige, og så gøre det rigtige. Vil vi ikke ønske, at vi har vidst det? Jo. <laughs> fordi at... Har vi lært det i dag? Nej, ikke nødvendigvis. Nej. Uh, har du nogensinde uh, følt, at opgaven er blevet for stor i Soundbox? Nej, men kun fordi jeg får så meget hjælp. Hvad gør du for at træne dit iværksættertalent for at blive bedre? Nå din mål, holde momentum med andre ord. Sådan gør, hvordan du forbliver den geniale iværksætter, som løber for konkurrenterne? Jeg kan ikke kalde mig selv en genial iværksætter, men jeg får hjælp igen fra coach, fra ansatte folk, der er dygtigere end mig, fra mine bestyrelsesmedlemmer. Så du vil sige, at et advisory board er fucking, fucking vigtigt? Min, nej, for ikke, ikke, i formatet af et advisory board. Det handler er bare om bestyret. at omgive sig med dygtige mennesker. Ja. Som, som er klogere i en selv. Ja, og som man kan snakke med på en som måde. Som man plejer at sige, når man kommer ind i et rum, det føles selvfølgelig, at det er noget af den dummeste. Ja, præcis, det er det bedste. Bedste. Og det er jo det, på mange måder, synes jeg, det er lidt det, livet handler om. Ikke? Det er at komme ind i et rum, være ja. den dummeste, blive en close skift rum. Ja, <laughs> præcis. Æh, nu har du først fået sociale medier for tre måneder siden, det er helt jærende. Men Kan du ikke fange dig selv nogle gange i at være sådan lidt puha, jeg bruger lige lidt for meget tid på hyggen, jeg skal lige arbejde, eller så fanger du dig selv lige og siger, jeg bruger lidt for meget tid på arbejde, jeg skal lige hygge. Oh, he og hele den der balance mellem, at du, ved, bliver man ikke syg hovedet af det sådan der? Jo, og jeg tror du, sådan... Men hvad, hvad, er dit råd til det? Til dig selv måske? At acceptere, at det aldrig bliver perfekt. Ja. Jeg tror ikke, balancen, jeg tror ikke der findes den der man perfekte balance. Men er det ikke en god balance. ro, når man så får det? Sådan, du ved, man siger sådan, at der er en dag i morgen, eller der, det skal nok Præcis. ske, eller... Og jeg tror, i mange, så handler det bare om at gøre de der ting, som man ved holder en sådan glad. Han er en af mine tætte medarbejdere og venner. Hun har et, det, der hedder hendes happy practice, mm. som er sådan fem ting, hun skal gøre hver dag. Og mm. har en kalender, hun kan den, hun tænker af. Okay. Og det har jeg har lidt det sådan samme princip inspireret af hende, men altså mm. jeg ved, at hvis jeg mediterer hver dag, ja. hvis jeg træner et par gange om ugen, mm. hvis jeg skriver dagbog, eller det der med at skrive mine tanker ned hver dag, mm. hvis jeg spiser nogenlunde sundt, og hvis jeg øh, ikke er for meget på sådan øh, Twitter eller LinkedIn eller sådan de der latterlige ting, sådan dopamin. -trigger. Ja, du er jo varm på LinkedIn jo. Simpelthen. Okay. Det er jo ikke, det, det, det er virkelig ikke noget, der giver særlig meget værdi til hjernen. Men jeg, jeg ved ligesom, at hvis bare jeg, hvis jeg gør de fem ting. Ja. Hvis jeg mediterer, skal på, træner, spiser sundt og ikke bruger øh, for meget, ser for meget en Netflix eller et eller andet andet mm. så har jeg det godt. Mm. Og så har jeg det godt næsten uvagtet, hvad der sker. Ja. For det, du er det der, i balance, sådan, ikke? præcis. Det er sådan, jeg er i balance. Styrker svagheder. Øhm, styrker øhm, hastighed. Øhm, og omsorg. Em. Øhm, svaghed. Hastighed. <laughs> øhm, og det samme her. Øh, generelt og, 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 det er og sådan, det samme her <laughs> jeg flækker bare fordi det er totalt mig det der den, der det <laughs> det er plus og en minus 100 procent kæmpe, plus og minus og så øh, generelt set så sådan jeg er ret komfortabel i kaos og det er ikke øh, det kan godt have sådan en tendens til at, at jeg sådan ja. ikke kommunikerer nok og det, det skal jeg altid passe mega meget på ja. den sidste ja du klar ja Hvornår satte du sidst? sidst? Øh, hvornår du sidst? Og hvor meget satte du? Øh, hvad hedder det? Var det et nyt produkt eller penge i markedsføringskampagne eller en helt tredje? Sådan, hvor, hvor du var sådan, oh, fuck, du, skal vi gøre det her? Ligesom da du købte for... I virksomheden eller i privatheden? Ja, i vir... begge ting. Um en virksomhed kan jeg ikke sige. Jeg, det, det, var ikke, det, det, er jo ikke... Jeg, er ikke ude nu. Det har ikke ramt offentlighedens lys Er det et nu. nyt produkt? Nej, det vil jeg ikke sige. Har jeg overhovedet tænkt på at lave nye produkter? Ja, det har vi helt sikkert. Og vi udvikler det hele tiden. Soundbox har med indbygget <laughs> ja, præcis. Vi udvikler hele tiden. Vandtæt og sådan når Du kan ja. svømme med det og sådan noget. Nej, men når vi satte til sidst, øh, vi, åbnede op, i, vi var op i Australien. Hvorfor Vi åbnede op i Australien. Ja. Det er lidt sats. Ja. Øh, når du siger åbnet op, er det altså... Arrangeret dernede med nogle retailere, eller okay, sådan, okay. Ja. Men... Okay, i livet? I livet. Da vi sad min kæreste øh, ud første gang, der havde jeg sgu nøje på. Sådan. Det er nice. Der var jeg fandme nervøs. Og hun siger, ja. det gjorde hun så. Men der var jeg fucking... Uh, der var jeg nervøs, mand. Jeg er på den samme lige nu. Ja. Ja, det er sygt, for er de sidste par ting, jeg har spurgt dig om, ikke? Ja. du svarer næsten det samme, som jeg vil svare. Skal vi ikke bare slutte af på det? Lad os gøre det. Brother. Fornøjelse. Yes, Tusind tak. Uh, det har været en fornøjelse at snakke med dig. Uh, det virkelig inspirerende. Dejligt at møde dig sådan ordentligt og sidde og snakke. Du ja, ved, det vil føles faktisk ligesom på en bar, det her. Det var skide hyggeligt. Um, og til alle dem der har lyttet med Altså det her Det er klart en af de afsnit Tror jeg Hvis du godt kan lide værksætteri Og, og drømmer Og alle de her ting Som du får mest ud af at lytte til Sammen med måske også Jonas Risvis og Adams ikke? Kæmpe fede fyre By the way Ja Han er også med Jonas er Jonas han, ikke? han er også en i Saga Ja Men han er også i Har du hørt det afsnit? S nej det har jeg faktisk ikke Han breaker det bare down Sådan der Du er Han er jo også en af de Mest produktive mennesker Ja han er for sindssygt. Du var vi har jo snakket sammen og sådan lidt, var. Hvad gør du? Hvad gør du? Fordi du var jeg en mand. Og jeg arbejder nogle gange for et kontor på syv eller sådan noget, ikke? Ja, ja. Og han laver jo alt muligt. En serie er færdig, så den anden bare klar. Hvordan har du, du ved, altså... Det giver jo ikke mening. Ja. Altså, det, det, er jo, det er jo fysisk nærmest umuligt, ikke? Så det afsnit er fucking nice. Ikke? Han møder jeg altid nede i Kødbyen, der hvor du og jeg her. Han, er, han er, ja. er på H15 også. sådan. Ja, ja, ja. Men det gode er ved det her, ikke? Det er, at vi skal skabe en ny generation af, hvor folk ikke kigger på hinanden og er misundelige og jaloux. Og, Ej, og, du ved, vi skal skabe fedt. en ny generation af folk, du ved, at den alder og den generation, hvor ja. folk kigger på hinanden og respekterer hinanden og løfter hinanden op ja. og siger, okay, lad os hellere interviewe hinanden, lad os hellere snakke med hinanden, lad os hellere lave et eller andet board, lad os lave et eller andet sådan, ja. så folk mødes og ligesom løfter hinanden op, fordi det, det kan bare være med til at inspirere nogle andre unge, fordi er det, det, det er bare vigtigt. Det er også derfor, at en af grundene til, at jeg overhovedet laver den her podcast, det er jo at faktisk, fordi at jeg kan mærke og se, og jeg bliver ved med, fordi jeg kan se, at folk de oprigtigt får noget ud af det det er jo ikke kun for at komme og fucking uh, tjene penge. Nej, nej, nej. Uh, selvom det er mit arbejde, at være inter yeah, interviewer yeah. og været og whatever. Men det er også, der skal være en lidt større mening også i tingene, man laver, ikke? Mini. Ellers er det sådan, at hvis du ikke har meningsfuldhed i dit arbejde, hvis du bare solgte højtaler, for eksempel, ja, ja, så altså trælligt. glem det, så er du færdig. Mm. Derfor man skal læse Morten Halbæks bog, ikke? Har du læst den? Nej, det har jeg faktisk ikke, men har mødt ham nogle gange. Han er, han har en dyb, ikke? Jo. No. Jeg vil gerne møde ham. Han er nice. Jamen, uh, det er det. Nu skal vi sgu svømmehallen, jeg håber ikke fætterne har aflyst på mig. Det lyder sgu lækkert. Tak til alle, der lytter med i rejsen, og alle, der uh, giver den op. Du har sendt den til venner, fætter, kusine. Det, det er, er alt sammen. Alt sammen. Wallabilla. Vi ses.